Og jeg har talt med dit oldebarn, som så leder den hen til hendes mor, som så leder den hen til hendes mor, som så leder den hen til dig. Hvorfor er det, du skærer siderne af skinken, før du putter den i gryden til kog? Og der kigger den gamle oldemor på journalisten. Så siger hun, nej, gør hun det? Det var, fordi gryden var for lille. Så man har egentlig taget noget til sig, som er gået i arv, som er gået i arv. Og det kan godt være, at det gav mening i gang. Men det behøver ikke at give mening i dag. Og der er det vigtigt nogle gange at stoppe op og så sige, gør jeg de ting, jeg gør? Fordi det forventes af mig, fordi det er noget, jeg har lært, eller fordi det giver mening. Den dag, man kan stille sig selv de her spørgsmål, det er den dag, man også kan skabe sin egen identitet. Hvor man frigør sig. Hvor man frigør sig. Fra for, hvad der forventes af ens forældre, familie, altså alt det, der ikke giver mening. I må godt lytte, når det giver mening. Men når det ikke giver mening, og så samtidig med, giver sig selv sådan en eller anden form for modstandskraft, hvor man også begynder at sige fra overfor, hvad der forventes af en ude i majoritetssamfundet. Politikere, konsulenter, socialrådgiver og alle dem, der har travlt med at fortælle, det er sådan, man bliver dansk. Nej, min måde er sådan, man bliver dansk. Og det er uanset, hvad farve man har, om det er tørket på hovedet, eller om halsen, eller hvad man har i det hele taget med af bagage, om man er på offentlig forsørgelse, eller man har et fuldtidsjob. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er en følelse indeni. Føler man sig som en del af det her fællesskab, er man det også. Og så skal man bare være stolt af at have en bindestregsidentitet. Jeg ved godt, det kommer bag på mange, blandt andet også Mohammed, i forbindelse med, hvad er bindestregsidentitet? Er der nogen, jeg selv fra Sønderjylland, som I godt ved, kender I noget, der hedder Grænseforeningen? Ja. Få Grænseforeningen for flertallets skyld. Det er nogen, der beskæftiger sig med det danske mindretal i Tyskland, og det tyske mindretal i Danmark. Og når man er mindretal som dansker i Tyskland, så føler man sig jo både som dansker og tysker. Og når man er tysker i Danmark, så føler man sig også som dansker og tysker. Og de har haft nogle af de præcis samme udfordringer, som dem, som mange af os har oplevet. Hvor hører jeg til? Er jeg det ene eller det andet? Skal jeg vælge det ene frem for det andet? Eller kan jeg være både og? Og der er man nået frem til begrebet bindestregsidentitet, hvor man ligesom siger, at begge identiteter indgår ligeværdigt med hinanden. Man er både og. Man kan sagtens tale somalisk, dansk, flydende, perfekt. Og man kan sagtens foretrække somalisk mad frem for kogte kartofler. Det må man gerne. Man kan vælge, at man er begge dele. Man er både og. Og begge identiteter indgår ligeværdigt. Man behøver ikke at sige, at jeg er mere det ene eller mere det andet. For det er meget situationsbestemt. Trafik er jeg meget dansk. Men hjemme i mit køkken er jeg måske meget mere arabisk. Eller det kommer jo nok an på, hvad jeg lige den dag har lyst til. Så med de ord, der vil jeg gerne sige tak for i dag. Og jeg håber virkelig, jeg har nok ikke hele vejen igennem, når I skal debattere, men jeg ønsker jer alt held og lykke. Og held og lykke med resten af debatten. Og jeg håber, I får en fantastisk aften. Nu skal vi i gang med debatten. Jeg har glædet mig rigtig meget til, hvordan det skal foregå. Eller at opfatte sig selv som dansk. Og siden 1990, så har begrebet været meget omdiskuteret i dansk kulturpolitik. Men om det betyder, at man er født i Danmark, eller man er dansk statsborger, for at forstå, hvad dansket er, det står stadigvæk til diskussion. Og det er perfekt. For det siger vi bare, at du skal tage videre nu. Jeg er faktisk glad for det emne. Jeg kan mærke det. Den første mand, vi skal have på, han hedder Lars Henrik. Han er, han er kritiker, blogger, og så har han også været med til at stifte det, der hedder Mejlgade for mangfoldighed. Hvem der kender det? Ja, det er, hvad hedder det? Jeg skal ikke forklare det, bare lige for at sige det. Bare lige for, at jeg har noget integration. Det er sådan en, det er en arrangement, hvor man sådan kæmper imod racisme. Det foregår på Mejlgade, det er mega fedt. Der er mange spændende ting. Især om sommeren, rigtig lækkert. Kom derud. Gør det. Jo flere sorte mennesker der er, jo bedre er det. Er I klar til den første mand? Perfekt. Så giver jeg en kæmpe stor hånd. Han kommer her. Lars Henrik. Ja, tak. Jeg synes lige ret, det er faktisk Aarhus for mig, for det jeg kommer fra. Men jeg var faktisk med til at oprette i sin tid Mejlgade for mangfoldighed, som blev oprettet i sin tid, efter der havde været en del nazistiske overfald på venstrefløjsaktivister
flygtninger, indvandrere, homoseksuelle osv. Aarhus for Mangfoldighed blev i overvandet stiftet i 2012 i forbindelse med det, der hedder NS Defense League, kom til Danmark og ville holde sådan en international topmøde af racister. Der lavede vi en stor moddemonstration med 6.000-8.000 mennesker, som også gav genklang i udlandet, og folk beskrev det som en stor nederlag for NS Defense League og deres lokale allierede. Siden da har vi sådan ligesom genoplevet over for mange folk ved flere lejligheder, blandt andet da det, der hedder Pegida, forsøgte at bygge op her i byen, og det lykkedes også ret hurtigt at få lukket det ned. Så lavede vi også blandt andet et arrangement på Staldnatten 9. november, som er årsdagen for nazisternes forfølgelse af jøderne for alvor accelererede i 1938. Og så her 18. marts, der lavede vi en demonstration, som led i en international demonstrationsdag mod racisme. Udover det, så har vi blandt andet også støttet kampen for at bevare kvindesvømningen i Gellerup, som alle partier undtagen Enhedslisten og De Radikale vil afskaffe. Fordi det mener vi også er en vigtig del af mangfoldigheden, og vi tvivler også meget på, at der var nogen, der ville have set det som et problem, hvis det havde fundet sted. For eksempel i Lundane Rigskov-kvarteret i stedet for i Gellerup. Jeg tror, at det er vigtigt at sige, at racisme, det er ikke kun noget, der findes sådan ligesom i bunden af samfundet. Det er i høj grad også noget, der kommer fra toppen af samfundet. Det kommer fra politikere, og det kommer fra medier. Hvis du ser sådan såkaldte islamkritikere, som for eksempel Ralf Pilkov, eller Karl Jespersen, eller Lars Hedegaard, eller Pia Kærsgaard, jamen, så er de jo i lige så høj grad en del af eliten, som den elite, de påstår. De kritiserer for eksempel Pia Kærsgaard, hans mand, Henrik Thorup, de har det sammen en indkomst på over 2 millioner kroner og bor i Gentofte. Pia Kærsgaard, hun er blevet kåret til årets politiker af foreningen til støtte af erhvervslivet, og hun er leder af Dannebrog. Lars Hedegaard har været redaktør for Dagbladet Information, og i Pilkov har været spindoktor for Poul Nyrup, og Carl Jespersen har været minister flere gange. Når det er sagt, så tror jeg også, det er vigtigt at sige, at opbakningen til f.eks. partier som Dansk Folkeparti ikke kun skyldes racisme, selvom den også skyldes det især blandt deres hardcore tilhængere, men at det også er en proteststemme, både at partierne er blevet mere og mere ens. For eksempel så kan man se, at hvis man spørger vælgerne i forskellige partier, om man kan stole på politikerne, så siger hele 87% af Dansk Folkepartiets stemmer, at det kan man faktisk ikke. Jeg tror også, det er vigtigt at sige, at det der med racisme, det er ikke noget, som vi altid vil være underlagt. Det er en relativt moderne opfindelse, der er som systematisk ideologi opfundet i oplysningstiden og blev brugt til at legitimere slavehandel over Atlanterhavet. Og i Danmark, der kom racisme sådan som ideologi først til Danmark i forbindelse med, at Danmark deltog i den her slavehandel til de vestindiske øer i forbindelse med, sukkerplantager. Så det der med, at jeg vil også sige, at dansk er faktisk en relativt moderne opfindelse. Indtil starten af 1800-tallet, der var det jo sådan, at i Danmark, der talte man både norsk, islandsk, grønlandsk, færøsk, tysk og forskellige afrikanske sprog i de kolonier, Danmark havde. Altså f.eks. i Holsten og det sydlige Slesvig, der talte man tysk. Så det, det man definerede med danskhed, det var at være en tro mod kongen, og ikke et eller andet sprog, for eksempel. Så tror jeg også, det er vigtigt at sige, at det danske samfund, det er rigere end nogensinde før i historien, i hvert fald samlet set, og der er derfor ikke nogen modsætning mellem for eksempel at hjælpe flygtninge og have velfærd. De fleste af jer kan nok også huske, at for nylig var en undersøgelse frem, der givet skulle vise, at udlændinge og indvandrere skulle koste det danske samfund 30 milliarder om året. Problemet med den undersøgelse, det er, at de havde valgt et år, hvor en masse danskere fik en masse penge tilbage i skat, som tager en almindelig år, så giver danskere faktisk også, altså de andre danskere rent faktisk også underskud. Desuden så er det sådan, at blandt flygtninge og indvandrere, der er mange unge mennesker, og det vil sige, de er i uddannelse.
Og det vil så sige, mens de er uddannelse, jamen så er de en udgift for samfundet, men når de kommer i job, så er det faktisk så bidrager det faktisk til samfundet økonomisk. Man kan også sige, at for eksempel, altså kvinder bliver faktisk også underskud, men kvinder laver for eksempel også meget, altså at arbejde med at passe børn og så videre, og hvis de ikke gjorde det, ja, så skulle samfundet betale for det. Så det er sådan set gratis arbejde, de udfører. Så derfor så kan man også stille spørgsmålstegn ved det. Så tror jeg også, man skal huske på, at partier som Dansk Folkeparti jo især store, ikke i store byer, men ude på landet i det såkaldte udkantsdanmark, hvor der altså ikke er særlig mange flygtninger og indvandrere. Så det er ikke nødvendigvis fordi, at det er på grund af dårlige oplevelser med integration, at, at folk de stemmer på Dansk Folkeparti. Så tror jeg også, man skal huske på, at hvis du tager de 7 lande, som Trump for nylig vil indføre et indrejseforbud mod muslimer fra, der er 6 ud af de 7 lande, dem har USA og i fleste tilfælde også Danmark været med til at bo for nylig. Så de er selv med til at producere flygtninge fra de her lande, og det er 7. lande ud af de der 7, det var Iran, hvor USA væltede den eneste demokratiske regering, de nogensinde har haft. Så hvis man ser på for eksempel de der lande, hvor flygtninge de kommer fra, altså for eksempel Irak, Syrien, Palæstina, Afghanistan og fra Afrikas Horn, jamen så Vesten og Danmark har været ret involveret militært i alle de her lande. Det sidste jeg vil sige, det er, at jeg tror det er vigtigt at huske på, at hvis vi vil ændre på tingene, og hvis vi vil ændre på den her debat, der er lige nu, jamen så er den eneste måde, vi kan gøre det på, det er den måde, man altid har ændret samfundet på, på samme måde som da arbejderne fik tilkæmpet sig ordentlige løn- og arbejdsforhold og velfærd, og at kvinderne fik tilkæmpet sig større rettigheder og større anerkendelse, selvom der stadig er noget at kæmpe for, og da homoseksuelle og biseksuelle og transpersoner også fik tilkæmpet sig større rettigheder, ligesom for eksempel borgerrettighedsbevægelsen i USA, jamen så er det ved, at man organiserer sig og går på gaden og kræver sin ret. Og det er også Vi skal videre til næste mand. Han hedder Ali Noor, og han er en kandidat, han er konsulent. Eller Somalia, hvor solen skinner hele tiden, hvor himlen er blå, hvor der er duft, som jeg stadig kan huske. Der kommer jeg fra. Der er ikke nogen, der har sagt til mig, at du kommer fra Somalia. At vi bor her i Danmark. Så er vi forskellige. Der er ikke nogen, der har sagt til mig, at jeg er i Somalia. Jeg rejste til Saudi-Arabien, så oplever jeg, hvor jeg var rigtig stolt at være i Somalia. Da jeg kom til Saudi-Arabien, så oplever jeg, at jeg blev også forskelsbehandlet. Det kan man godt sige. Saudi-Arabien, de tror, de er det bedste menneske. Jeg troede selv, jeg var den bedste. Jeg kom i et land, hvor der har aldrig været en koloni. Og der kommer jeg fra, så kommer jeg til Saudi-Arabien, hvor jeg læser på universitetet. Og så oplever jeg, at der er nogen, der tror, det er bedre end mig. Det skal vi ikke tro på det. Og det vil jeg ikke acceptere. Da jeg blev færdig, universitetet rejste jeg til Danmark. Og det er 33 år siden, jeg rejste til Danmark og kom en dag og besøgte min ven. Og så mødte jeg min hustru. Min elskede hustru, hun så jo en mand, som har afrohår. Og har charme, og hun kan ikke tåle, hun kan ikke stå for. Og så fik hun mig. Altså kærligheden flytter mig af. Det siger man det. Men hvad er danskheden? Jeg har glemt at sige, at vi har fået 2 drenge. Jonas sidder faktisk i dag, som er pædagogisk center blå, fra Aarhus Universitet. Ligesom far, jeg er også fra Aarhus Universitet, og jeg var et kandidat. Men den ældste søn, han er også i
Min ældre søn, han bor i London, som der til og arbejder der. Så er vi meget stolt, at vi har fået familie, der fungerer og har fået uddannelse. Men hvad er danskhed? Er der nogen, der siger, at jeg ikke er dansk i dag? Jo, der er nogen, der vil sige, på grund af min hudfarve. Det kan det godt være. Men der er ikke ret mange, der siger til mig, at vi ikke er dansk. Fordi jeg mener selv, at jeg er integreret. Vi snakker ikke om assimilation og alle de der ting der. Men jeg mener faktisk, at man kan beholde sit eget sprog, egen kultur, og man kan også være dansk. Jeg er stadig drømmer på dansk, på somalisk. Selvom vi er gift i 33 år, så kunne man godt høre om natten, at jeg kommer nogle fulde byg. Og så siger jeg, hvad skal der her? Hvad har du gjort? Men fordi jeg taler somalisk der, når jeg ligger og sover. Jeg tror, jeg skal ud på nogen her. Så det er den måde, tingene hænger sammen. Sproget. Grundtvig siger, sproget er morsmålet, er hjertesprog. Det kan man aldrig glemme. Det er en del af faktisk identitet. Der er nogen, der mister deres identitet. Ligesom vores bedste forfatter, vi har i Somalia. Nordin Farah, som har skrevet en artikel, der siger, I lost my identity. Det er på grund af den stil, han skriver byerne, der er lidt anderledes i forhold til andre afrikanske lande. Og så mener han, at han har mistet identitet. Og det har han ikke. Jeg tror nok, han mener noget andet. Så det er meget vigtigt. Jeg har glemt at sige, at jeg takker utrolig meget til Blå Stjerne, der inviterer mig. Og hvorfor kalder de sig Blå Stjerne? Jeg kalder dem Bright Stars. Og det tror jeg, det er. For det er det, jeg vil gerne ændre. Jeg vil gerne lyse og ændre så meget image, den måde, man ser på det. Så det er meget vigtigt at sige, jeg skal ikke glemme. Jeg ved ikke, om I har læst bogen af Carsten Jensen. Jeg har set verden begynde. Er der nogen, der har læst? Ja, der er nogen, der har læst. Helt sikkert. Hvor han snakker om møde med andre kulturer. Med møde med andre mennesker. Og rejse og opleve folk, som er meget anderledes i forhold til det, man er. Der er nogen, da han kommer tilbage, så oplever han, at der er nogen, der stadig lever i Osterkrok. I kender Osterkrok, det er ligesom, at man lever bare der for sig selv, og de andre mennesker, de har noget andet. Hvem er det? Hvem er det, der lever i Osterkrok? Er det somalierne, der lever? Eller danskerne, der lever? Eller hvem er det, der lever på den måde? Det kan man godt diskutere, og det er min udgangspunkt for min diskussion i dag. Og det er meget vigtigt, at man kigger lidt nærmere på det, hvordan man ser som mennesker. Det er ikke kun én. Det er gensidig respekt, gensidig tillid til de andre. Vi kan gøre det noget, ligesom kvinderne. Kvinderne, hvis man undertrykker kvinder i et land, så har man mistet halvdelen af landets økonomi, hvis man ikke giver det. Det er min holdning. Og det er den måde, man tænker i forhold til altså Danmark, hvor man har kæmpet for kvindernes rettigheder. Kvindernes rettigheder. Det er vigtigt. Selvfølgelig det er forskellen mellem mand og kvinde. Kvinder kan få et børn, og mand kan ikke. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan. Men som jeg ved, der er ikke nogen, der gør det. Altså, det kan godt få det, men det kan ikke være gravid i hvert fald. I den måde, vi drejer sig om. Så danskheden, det er det, vi snakker om i dag. Og det er det, jeg skal bruge min tid i debatten. Tak for ordet. Han er agendat i IT, han er freelancer, projektleder. Giv ham en kæmpe stor hånd. Tusind tak. Som I også kan se, så er jeg del af De Blå Stjerner, så jeg vil lige først omgang gerne sige, at skal vi ikke lige give en hånd til De Blå Stjerner for det arrangement? Ja, hvad kan... Nå, der er ikke nogen, der har. Hallo? Okay, den er til. Hvad kan jeg fortælle om mig selv? Ja, jeg hedder Faisal Mohammed.
Jeg kommer oprindeligt fra Viborg, vil jeg sige. Endnu mere oprindeligt fra Somalia. Men... danskhed skal vi diskutere. Hvad betyder danskhed? For mig der betyder det bare, at man er borger i Danmark. Og det er ligegyldigt, hvilken religion eller hvilken baggrund man har. Sådan ser jeg på det. Men man kan godt opleve nogle ting, hvor man tænker, måske er jeg ikke helt så dansk, som jeg tror. Det oplever man i hvert fald som ung. Da jeg gik i gymnasiet, hvor man tog ud sammen med sine venner, tog til lidt fest og så videre, skulle videre i byen. Og så står man der, som den sidste mand i køen, og så siger man, at du kan ikke komme ind. Og hele måneden har man bare rendt rundt og følt sig lige så dansk som alle andre, og tænkt, ved du hvad, jeg er fandme integreret. Jeg har taget en gymnasial uddannelse. Jeg har gjort alt rigtigt. Jeg har et job. Men alligevel får man at vide, at du kan ikke komme ind, på grund af de der sko, du har på. Og jeg tænker, hvad fanden er det galt med mine sko, mand? Det er sgu da Nike, det er helt nye sko. Dem, du skal hjem og skifte sko. Okay. Jeg løber hjem og skifter sko, kommer tilbage, så er det en anden rund. Vi har ikke sikkerhed nok, får man at vide. Så det er jo ikke helt optimalt. Men på den anden side vil jeg også gerne sige, at vi er nået rigtig langt her i Danmark. Og jeg synes, det er et skønt land at være flygtning i, indvandrer i forhold til så mange andre lande. Som I kunne høre, aldrig nogen havde nævnt Saudi-Arabien. Man kunne komme til så mange steder, som ikke er lige så godt som Danmark. Og nu når jeg tænker tilbage til der i start 90'erne, da jeg kom til Danmark, så kunne man ikke forestille sig, at der ville være sådan en debat i dag, hvor os med udenlandsk baggrund diskuterer om det danske vej. Der vil folk grine af det. Jeg vil selv grine af det. Fordi det kunne jeg slet ikke forestille mig, at der kom en dag, hvor vi diskuterer om det danske vej. Det betyder, at debatten går den rigtige retning, vil jeg sige. Og hele det her integration, hvad fanden vi kalder det, assimilation og bla bla bla. Altså, det går den rigtige retning. Jeg kan huske, at i 90'erne, der var der sådan en tv-debat mellem en arabisk kvinde, hun har arabisk baggrund, hun var på TV3 og diskuterer, om man også er dansker, når man er flygtning. Og der sagde verden noget så skørt som, men sådan noget som dig går ikke med kniv, sagde hun. Hvor man bare tænker, shit mand. Og så når det kun sker i dag. Der er ingen vært på tv, der kunne sige til en udlænding, går sådan nogen som jeg med kniv. Fordi så vil de i hvert fald blive fyret, tror jeg. Men ikke dengang, det var helt normalt. Så fordommen bliver mindre og mindre, det går i den rigtige retning. Men selvfølgelig kan det blive bedre. Og det tror jeg også, det kommer til at gøre i fremtiden. Og man snakker også om os, vi unge mennesker, og den ældre generation, som jeg har stor respekt for. Fordi hvis det ikke har været for vores forældre, der er kommet her, som voksne mennesker, nogle af dem som gamle, som har svært ved at lære sproget, og det kan jeg sagtens forstå. De har gjort rigtig meget for os, og dem har jeg kæmpe, kæmpe respekt for. Og de har taget os til Danmark, til det her land, for en grund. De er ikke kommet herover for sjov. De har kommet herover for at give os en chance. Og så synes jeg, at vi skylder dem en tjeneste. Og den tjeneste, det er, at vi tager en uddannelse. Vi skaber noget her i Danmark. Vi skaber en værdi. For når vi skaber en værdi, så er der ikke nogen, der kan sige noget til os. Og det, jeg synes, det er det, vi skal fokusere på. Vi skal fokusere på, hvordan er det vi her i Danmark, med de her muligheder, vi har fået, og en ældre generation, der har gjort så meget for os, og fået os herover, hvordan vi kan takke dem igen. Ved at gøre noget ud af os selv, ved at opnå noget her i Danmark. Så der er ingen, der kan sige til os, du er ikke det, og du er ikke det, du er ikke det. Når vi klarer os selv, når vi åbner vores egen restaurant, når vi åbner vores egen ting, det er de ting, vi skal fokusere på. Så for ikke snakke alt for meget, så cutter jeg lige her. Og derudover vil jeg lige sige, at jeg er byrådskandidat for de Alternative. Så I kommer nok til at se mig nogle steder. Så. Tusind tak. Den næste mand, der skal på, han hedder Martin Lussi. Han kommer her. Goddag alle sammen. Mit navn er, som Mohammed siger, jeg hedder Mahat Yusuf. Jeg er 39 år gammel.
først og fremmest vil jeg gerne sige tak til De Blå Stjerner for at lave det her arrangement her. Jeg synes, det er super fedt, at man kan samle så mange folk her. Som kan stille vandene, og som kan egentlig fremkalde nogle stærke følelser. Så det vil jeg gerne sige tak og give dem endnu en gang en hånd. Som sagt, jeg er 39 år. Jeg kom til det her land her. Jeg kom til det her land her i 1986, da jeg var 8 år gammel. Og jeg er opvokset i Aarhus, i Højbjerg. Jeg er gift og har 4 børn. Og så er jeg jo så som ligesom Mohammed, en byrådskandidat for Socialdemokratiet. Dagens tema, det er jo danskhed. Og som jeg sagde, danskhed, hvad er det? Altså, det er jo meget diffust og meget kunstigt begreb, som alle har en mening om. Og der flyver en hel masse beskyldninger fra den ene front til den anden. Men der er jo ikke, med selve begrebet, det vil jeg egentlig gerne lige tale om et øjeblik, fordi giver det mening at tale om danskhed? Altså, da jeg var ung, så var der ikke nogen, der sådan spurgte mig om, er du dansk? Altså, hvor kommer du fra? Det var der ikke. Altså, for det var, så vidste ikke engang, hvor Somalia lå henne, så det var helt andet. Men det er et begreb, som jeg mener, eliten har opfundet for at slå minoriteten i hovedet med og sige, du er ikke dansk nok. Så jeg vil egentlig gerne stille spørgsmålstegn ved selve begrebet og hvordan det bliver brugt. Fordi det er jo hele essensen i det. Ikke så meget om, jeg er dansk nok eller ikke dansk nok. Fordi som Asmar hun sagde lige før, jamen man er jo dansk nok, hvis det er, man føler sig. Altså jeg har en oceansk, kan man sige, accent. Når jeg kommer i København, så lægger folk lige med det samme mærke til, du er da fra Aarhus, er du ikke? Altså det er jo, altså så jeg synes, det er følelsen af at tilhøre et sted. Og jeg føler, jeg tilhører til det her land her. Og jeg har ikke været opmærksom på det siden 2000, hvor danskhedsbegrebet kom op og vende i medierne. Så jeg synes, det skal vi lige prøve at holde øje ved. Men altså, man glemmer også nogle gange, at danskhed, det er jo ikke noget positivt eller noget negativt. Og så snart vi introducerer danskhed, så forudsætter det jo, at der er nogen, der er inkluderet, og der er nogen, der er ekskluderet. Så allerede der, så adskiller vi folk, i stedet for at egentlig og samles om det fællesskab, vi har. Jeg kan huske, at den tidligere kulturminister, Bertel Haarder, han introducerede noget, der hedder Danmarkskanon. Det kan man så mene, hvad man vil. Men man kom frem til 10 værdier, som det at være dansker. Og det læser jeg lige op. Og det er jo en værdi som frisind, kønsligestilling, velfærdssamfundet, det tror jeg, vi alle sammen kan være enige om, det er meget dansk, eller skandinavisk, tillid, det danske sprog, foreningsliv og frihed, og hygge, som om andre lande ikke hygger sig, det kristne kulturarv, og frihed og lighed for loven. Det er jo nogle meget fine begreber, men er det noget specielt for dansk? Det er det jo ikke. Hvis vi tager et punkt, som hedder kønsligestilling. Hvis du kigger på et land som Rwanda, de har flere kvindelige folkevalgte end Danmark. Er der ikke ligestilling der? Ikke? Altså, det er jo lidt underligt begreb at stå og tale om. Det er ikke, man kan ikke bruge det til noget i dagligdagen. Og så vil der nogen, der vil sige, at altså mange vil betegne ytringsfrihed og demokrati og frisind som danske værdier. Ja, det er jo værdier, vi kan være stolte af. Men er jo, disse værdier spiller helt klart selvfølgelig en rolle i vores dagligdag. Men er det fordi, det er dansk? Nej, det er det ikke. Det er jo bare nogle gode værdier i sig selv. Og vi er heldige nok at komme til et land, eller være født i et land, som har disse værdier. Og det skal vi selvfølgelig være meget taknemmelige for. Men det er jo ikke noget specielt, som er dansk. Det er det. Så i stedet for at diskutere, og så er der jo nogle forskellige positioner i øvrigt. Altså, nogen diskuterer om, hvad er dansk. Der er den juridiske position. Statsborgerskab, der er dansk. Og så er det den subjektive. Det er at føle sig dansk.
Og det er jo der så, hvor at vi alle sammen har en mening om. Så når der rejses en diskussion om danskhed, er det ikke fordi, at der reelt er et problem med danskhed. Ligesom når regeringen foreslår besparelser på at løse et økonomisk problem. Men der findes nemlig ikke nogen uafhængig eksisterende danskhed, der kan være et problem med. Diskussionen rejses i stedet fordi, at nogen har en interesse i, at fremstille det som et problem. Så det vil jeg egentlig gerne have, at vi sådan diskuterer i aften i dag. Og så vil jeg sige tak for, at I gad at lytte til mig. Tusind tak, og vi er lige så tilbage igen. Nu går vi i gang med debatten, og den måde, det kommer til at foregå på, det er vi allerede sådan lidt bagud i tid. Så vi kommer nok til at diskutere i cirka 20 minutter, men I skal også nok få lov til at snakke. Så det, I skal gøre, imens debatten er i gang, så skal I, hvis I har et spørgsmål, så skriv det ned, eller husk det godt. Og så når debatten er færdig, så kan I så få lov at stille spørgsmål til en af paneldeltagerne, og så kommer der en mikrofon rundt til jer. Er det cool? Er vi helt glad? Er helt glad? Det lyder ikke sådan. Det jeg gerne vil spørge med ham, det er, er det vigtigt at føle sig dansk, når man bor i Danmark? Ja, det synes jeg. Altså, det er jo vigtigt. Men det at føle sig dansk, det er jo ikke noget, vi går rundt og lægger mærke til i vores dagligdag. Det er det, der er sjovt i det. Ikke? Altså, det er først, når vi kommer i udlandet, at vi først lægger mærke til, hov, jeg er jo egentlig meget dansk. Ikke? Jeg savner morgenkagen, jeg savner, hvad hedder det, lakridserne. Altså, det er jo der, vi lægger mærke til. Men der er jo ikke noget specielt, altså i dagligdagen, det er jo ikke noget, jeg går rundt og tænker, om jeg er dansk nok. Det er det ikke. Så jeg synes ikke, at det er ikke noget, som, jo, altså nu er jeg jo lærer i Røde Kors og underviser i dansk, matematik og samfundsfag. Og der møder jeg folk, når de kommer til det her, at det er jo et specielt land, de kommer til. For det første er sproget jo specielt. Det er jo ikke noget, vi, altså som er opvokset her, egentlig. Det tager jo for givet. Og for det andet, så har vi jo nogle normer og nogle ting, som vi har tilegnet os i vores opvækst. Eller også når man er kommet, så man tilegner sig automatisk, som vi ikke lægger mærke til. Altså sådan nogle små ting. Ikke? Altså det der med, nu kan jeg ikke tale for alle for eksempel, men det der med, at have gæster på bestemte tidspunkter. Du skal lige ringe, inden du kommer hjem. Kom over til mig. Eller man skal aftale på forhånd 2 dage før. Ikke? Det er jo ikke noget, det er jo ikke, i bestemt ikke noget specielt. Altså det er ikke noget, der er i som helst kultur. Det kan jeg garantere for. Men det er nogle ting, vi tilegner os hen ad vejen. Så jeg synes ikke, det er noget, jeg tænker over, hvis jeg skal svare på det spørgsmål. Nej, men det er super fint. Det er bare det er mere faktisk for at sådan starte ud på den måde. Grunden til at spørge om det her, det er fordi, at når jeg selv er ude og optræde, så kan jeg godt nogle gange betegne mig selv som dansker. Andre gange, så kan jeg betegne de hvide danskere som dansker. Og det er også blevet hørt for mange gange, hvor jeg har været ude og optræde og lavet show. Og så er der så kommet en mand over til mig og spurgt mig, er du godt klar over, når du snakker om dine hvide venner, så omtaler du som dansker. Altså så siger du, jeg var sammen med en danske venner, som var mega mærkelig. Og når jeg siger det, så jeg ved bare ikke helt hvorfor, men det er lidt mærkeligt. Fordi når jeg siger, min danske ven er mærkelig, så er der ikke nogen af jer, der tænker, det er garanteret Ahmed, man snakker om. Det er det. Du gør. Vil du gerne fortsætte? Jeg gerne fortsætte. Det var om man føler sig dansker. Jeg synes, det er lidt meget diffus spørgsmål. Eller jeg ved ikke rigtig, hvad det betyder, om man føler sig som dansker. Jeg har kun prøvet at være mig selv. Jeg har ikke prøvet at være en anden. Internationalt, så er det jo svært at sige, om man føler sig lige præcis dansk. Jeg spiser ikke morgenkage om morgenen, hvis det er det, der betyder dansker. Det gør jeg ikke. Jeg betragter mig 100% som borger i Danmark, ligesom alle andre. Men jeg tror, alle mennesker, de ligger et eller andet i et ord, og så siger de, det er det, jeg føler mig som om. Altså, det er ligesom at sige, er du god muslim? Jamen, i forhold til hvilken gren af islam, er du god muslim? For det er et meget bredt ord. Og det er derfor, de her brede begreber, meget diffuse ting, det er lidt meget svært at svare. Så jeg kan svare ærligt og sige, jeg føler mig som et menneske, som et godt menneske, forhåbentlig. Og jeg føler mig som en borger i Danmark. Hvis det er det, der betyder dansker, så er jeg vel dansker. Men hvis jeg har været borger i Sverige, så er jeg bare svensker. Eller hvis jeg var borger i Somalia, så var jeg somalier. Og heldigvis så går vi jo en lys fremtid i møde,
som jeg betragter den, et mere internationalt fremtid, og jeg tror måske om 50, ja, 50-70 år, så ser vi en meget mere mixet verden, så ser vi en meget mere blandet verden, hvor man stille og roligt går væk fra de der labels med nationaliteter. Og rundt til, at jeg snakker på den her måde, det er, da jeg kom til Danmark, der kom jeg i en modtægtklasse, og der mødte jeg næsten hele verden, da jeg kom til Danmark. Jeg mødte ikke kun danskere, men jeg mødte hele verden. Jeg mødte folk fra Tyrkiet, jeg mødte folk fra Vietnam, jeg mødte folk fra Indien, osv. Og det første sprog, jeg egentlig lærte ud over somalisk, det var faktisk tyrkisk, fordi jeg så meget tyrkisk tv, og jeg troede, det var dansk. Så jeg kom i skole og sagde, hey, jeg har lært at tælle 10 på dansk, så kunne jeg tælle 10 på tyrkisk. Ikke? Så på den måde, så det der med danskhed og det. Jeg vil hellere sige, lad os bare være mennesker. Og det er ligegyldigt, hvor vi kommer fra, og det bliver ligegyldigt i fremtiden. Så det var bare det, jeg vil sige. Tak. Jeg vil ikke lige følge op på det, Frederik han sagde. Fordi det, man skal huske på også, det er, vi lever jo i en global landsby. Så det vil sige, at afstanden mellem landene er jo meget små. Og det egentlig at betragte sig selv som dansker, er egentlig også lidt mere at være lidt verdensborger. Fordi det at kunne rejse fra Danmark til England, det er jo ingenting nu om dagen. Og vi har jo set alle de her politiske strømninger, som der har været i Europa og over i USA. Fordi der har aldrig været flere flygtninge end siden 2. verdenskrig, end der er nu. Så det vil sige, der kommer jo flere og flere folk til Europa og til Danmark. Og så er det, hvordan vælger vi at tage imod de nye borgere, som vi har i Europa og Danmark? Altså, skal de være nogle borgere, som skal være en del af vores samfund? Nu siger jeg vores samfund, fordi jeg betragter mig selv som dansker. Eller skal det være nogle borgere, som hele tiden skal mindes om, at de er indvandrere, fremmede, hvad de er, ikke? Så det skal vi lige huske på, fordi det er jo en global verden, vi lever i, og Danmark kan jo ikke undvære verden. Altså, Danmark er jo en del af EU og af verdenssamfundet, så det vil sige, uanset hvad, og selv, hvis jeg må bruge udtrykket etniske danskere, de gifter jo sig på tværs, krydser tværs, så det vil sige, der opstår jo nogle forskellige familie, kan man sige, sammensætninger, som ikke er nødvendigvis etnisk dansk. Altså, jeg arbejder jo med en, som er gift med en australier, og en, der er gift med en fra Syrien og Libanon. Så det vil sige, der opstår de her mix her. Ikke? Og det andet problem, som også de har skabt, det er også, det er, når man taler om danskhed, det er, der er også en del adoptivbørn. Altså, dem står man og trammer på jo, og siger, du er ikke dansk nok. De har ikke valgt til at komme. De har ikke valgt at komme til Danmark. De er jo blevet taget fra deres hjemland. Ikke? Så det var bare det, jeg ville sige. Jeg synes ikke, det er vigtigt, at man føler sig som dansker, men hvis man gerne vil kalde sig selv dansker, så skal man selvfølgelig have lov til det, uanset hvem man er. Jeg vil sige, altså kristendommen, det er jo en mellemøstlig religion. Demokrati, det er græsk. Og velfærdsstaten, det er en resultat af arbejderbevægelsens kamp. Arbejderbevægelsen var i hvert fald oprindeligt internationalt. Udover det, personligt så er jeg jo ikke troende, altså jeg er ateist. Jeg er også republikaner. Så for eksempel så tager man sådan noget som kongehus og siger, at det er noget af det mest danske, vi har. Men internt, der taler de fransk. Og rigtig mange af de konger, der har været gennem historien, de har ikke engang kunnet tale dansk. Og der er jo heller ikke nogen danskere, der lever ligesom kongehuset. Så jeg tror meget på det, som historikeren Benedict Anderson, det begreb han har om, at nationer, det er et forestillet fællesskab, altså det er en konstruktion. Og der er også enig med meget af det, du siger, at det er noget, der kommer fra toppen af, fra eliterne. For eksempel så kan vi også se, altså den måde Dansk Folkeparti prøver at bruge danskhed, altså for eksempel var den kære Martin Henriksen for nylig ude at sige, at muslimer skulle til at gå i kirke, så de kunne blive danskere, og så bagefter så kom der en undersøgelse, der viste, at Dansk Folkepartis vælger går mindre i kirke end flertallet af befolkningen. På samme måde, så kan man se mange af de holdninger, som man har travlt med at skyde indvandrere og flygtninge og muslimer og etniske minoriteter i det hele taget i
skoene, de er mindst lige så udbredt blandt Dansk Folkepartis vælgere. Det gælder for eksempel holdningen til, nogle gange der er mere udbredt, det gælder for eksempel holdningen til dødsstraf, det gælder for eksempel holdningen til, om man må slå børn, det gælder holdningen til, om kvinders plads er hjemmet, og det gælder i forhold til spørgsmålet om dødsstraf. Så ja, altså selv til, ser jeg mig mere med nogle folk, der har de samme holdninger og værdier i andre lande, end en eller anden danskhed, som der alligevel aldrig er nogen, der kan definere. Hvis jeg også giver bydet op her, om det her, altså spørgsmålet. Så en somalier, som kommer fra helt andet sted i central Somalia, som er vant til, eller måske Mogadishu, og vant til at spise på en helt anden måde, og synger på en helt anden måde, lever på en helt anden måde, når han kom til Danmark. Hvor oplever han? Skal man betragte som dansk med det samme? Ja. Når man bor i Danmark, og har boet mange år, så er man, ligesom jeg er, dansk somali. Du har somalisk kultur, og din baggrund, og din familie, og den måde du tænker. Der er forskellige situationer. Du er også dansk, når du bor i en helt anden situation. Det er følelse, det drejer sig om. Når man skal læse Ben Andersens digt, hvad er man? Hvad skal man tænke om? Er det noget, man tænker i, at jeg kommer fra Mogadishu? Skal jeg tænke deromkring? Nej. Min tanke ligger helt andet sted. Når jeg skal høre en anden sang om at døde, der er nogen, der kender. Eller Hassan Adan Samatar. Nogle af de bedste sanger i Somalia. Så hvor er man? Hvor ligger din association, du har? Du er søgt på en helt anden måde, når du er. Da jeg kom til Danmark, jeg gik på sprogskolen, så sagde vores lærer, i aften klokken 8, så skal I høre, skal se fjernsyn. Der kommer bedste sanger, og det er, som er meget kendt i hele Danmark. Og hvad hedder han? Politici. Ja. Om lidt kaffen er klar. Vi har hørt sangen flere gange. Og så tænkte jeg, okay, det er fint nok det her, om lidt kaffe er klar. Og det har vi prøvet flere gange, og så om aftenen klokken 8, så er vi der og være klar til at se. Og så kommer der politici, er der nogen, der kender? Han er meget speciel. Den måde, han synger, det ligger jo helt inde. Det ligger ikke helt min der hvor jeg er. Jeg kommer jo fra helt andet sted, hvor jeg hører i solid musik, og alle de der ting der, med mit afrohår, og alle de der ting der, de passer ikke på Dizzy, og den måde han synger, men opdager jeg faktisk meget senere tidspunkt, den måde han synger, og hvad han siger, er præcis, det er noget, der gør, at Danmark, når de siger, at vi hygger os, at vi skal leve sammen, det er meget vigtigt, at man tænker sig sådan. Så når man siger, at er du dansk eller somalier? Det er forkert spørgsmål. Det kan du ikke være. Jeg kan ikke være. Jeg kan ikke være dansker og glemme somalier. Jeg kan heller ikke være kun somalier og glemme dansk, fordi mine børn, min familie, min hverdag ligger jo her. Jeg spiser anderledes i forhold til. Jeg kan godt huske, at jeg plejer at spise angelo, pandekage om morgenen, tidligt, og min familie laver en kop te med masser af sukker. Det gør jeg ikke mere. Når jeg spiser 8 gange de små kød, man spiser. Og det er dejligt, jeg kan ikke lide det. Men det er ikke noget, jeg gør det. Jeg plejer at gnæve kæmpe kød i Somalia. Helt steg. Og så videre, og så videre. Det gør jeg ikke mere. Jo, når jeg besøger nogen af min familie, som laver det. Men det gør jeg ikke. Jeg spiser på en helt anden måde. Jeg tænker på en helt anden måde. Men jeg glemmer jo ikke. Jeg kan godt huske, at det var en dag, jeg kom ud fra, det var en søndag, så kom jeg ud af skole, som er skrald. Og så her er jeg hos Gunti, dem der kender. Jeg ved det jo hos Gunti. Det er en eller anden, som har en bruger det. Og jeg bruger det hver dag. Jeg har det.
Jeg bruger ikke andet. Jeg bruger ikke pyjama og alle mine andre ting. Jeg bruger det. Og så var det der, kom jeg ud. Og så så vores nabo. Så kiggede hun på mig. Så sagde hun, hey, er det i dag, I holder noget en eller anden tradition og fest? Hvorfor har du nede det? Nederdel. Det er ikke en nederdel, det her. Det er noget, jeg har som tradition. Det er noget, vi bruger det. Og det gør vi også i byen i Somalia. Kan I huske det? Med sandaler og hos Gunti. Og en skjorte og så afrohår i byen. Det er utroligt. Det kan man aldrig glemme. Så det betyder, når man siger, at man glemmer fuldstændig, hvor man kommer fra. Det er noget, man tager fejl. Man kan ikke glemme. Men det er det, man spørgsmål, det drejer sig om. Det drejer sig om, at du assimilerer. Så det betyder, at du smider ud alt, hvad du har. Og du bliver dansk. Hvis man går i krig lige nu, og siger, at man skal forsvare Danmark, det gør jeg det. Jeg vil forsvare. Hvis der er nogen, der angriber Somalia lige nu, og hvis der er nogen, der siger, hov, jeg har brug for dig, så kan det godt være, at jeg kommer. Men jeg risikerer, når jeg kommer tilbage, at jeg kommer i fængsel. Men sådan er livet. Ja, tak for ordet. Vi har ikke så meget tid nemlig, så jeg tænker, at vi går ud til den runde, der hedder, at vi lige... Jeg ser på, at der er nogle publikum, der brænder med spørgsmål. Det må der næsten være. Ja. Ikke dig færdig. Jeg synes, at det er lidt komisk, at... Altså først og fremmest stor ros til vores byrådskandidater, der trænger til at komme kulør på vores byråd, ud over det, der i forvejen er. Og der trænger helt sikkert til, at der bliver snakket andet blandt os udlændinge end danskhed, fordi vores danskhed fylder endnu mere end hos den eneste dansker, som står der og pisse ligeglad med danskheden, ikke? Lad folket leve! Ja, jeg vil lige gerne tilføje noget. Nå, okay. Jeg vil bare lige sige tusind tak for de fine ord. Det er virkelig fremme for debatten. Jeg vil bare lige høre, er der nogen af publikum, der har... Du har et spørgsmål. Det vil lige give ham. Yes, mit navn er Abshir. Jeg har lige et spørgsmål omkring... For det første, jeg vil gerne sige tak for et godt arrangement. For det blå stjerne. Og for det andet, jeg vil gerne sige tak til alle dem, der har stillet op. Mit spørgsmål går på i forhold til danskhed, at nogle af jer siger, at danskhed det er ikke noget, man kan sådan... Det er diffus begreb, det er ikke noget, sådan, man kan sætte ord på, og det er forskelligt, hvordan vi oplever. Men jeg tror bare, vi glemmer et del af det, fordi kan I ikke sige, det her med danskhed, der er nogle rettigheder, der er forbundet med det, og man er accepteret, at vi er en minoritet i et land, os der har sådan... Jeg er født og opvokset i Somalia, men jeg er vokset op i Danmark. Og det med, at jeg bliver accepteret som dansker, har nogle rettigheder med sig. For eksempel, det har betydning for min mulighed for at deltage i samfundet, min mulighed for at stille op, min mulighed for at være en del af det, altså for eksempel være minister eller noget andet, har betydning for, om jeg bliver accepteret af majoriteten som dansker. Jeg kan ikke sige den del af det. Du kan være ligeglad følelsesmæssigt. Selvfølgelig har det en betydning for os følelsesmæssigt, at vi har tilknytning, bor i et land og har følelsesmæssigt tilknytning for det. Og vi alle sammen vil gerne have, at vi baserer på Danmark, ikke? Men hvis vi ikke bliver accepteret som danskere, så har vi jo vi bliver frataget nogle rettigheder, som vi både her det som danskere. Kan ikke sige den del af det? Det er bare mit spørgsmål til politikerne. Sådan. Hvad så, Abshir? Jeg har gået skole med den flotte mand der. Hvad hedder det? Jeg tror, det var til mig, den der. Når jeg sagde danskere, så snakker jeg ikke om statsborger, fordi jeg sagde også borger i Danmark. Føler jeg mig som om. Altså, jeg er borger, jeg har statsborger i Danmark, og det betyder en vis ting, ikke? Og så kan vi godt huske den der sag fra Folketinget. De tog nogle tal, eller de tog nogle termer fra dansk statistik, hvis vi snakker rent juristisk. Hvornår er man så dansker? Jeg er ikke dansker. Jeg har en dansk statsborger, men på papir, der er faktisk flygtning. Det betyder, næste generation, hvis jeg får børn med en anden en, som også har et dansk statsborger, så bliver de efterkommere. Og hvis efterkommerne får børn med nogle andre, som også er efterkommere, som har dansk statsborger og som er født i Danmark, så kommer de i kategorien dansker. Så det er tre generationer.
for at blive set som dansker, for at komme med i statistikken som udlænding, eller hvad hedder det, indvandrer eller efterkommer. Så jeg håber, det var et svar på dit spørgsmål. Det, jeg snakkede mere om, det var det her, hvad man føler sig som. Og der startede jeg med at indlede, jeg kunne gå en hel måned og føle mig som en dansker, og tro, jeg er 100% dansker, og så lige pludselig komme ind i Føtex, fordi jeg har hiphop tøj på, hue på og det hele, går sammen med min kammerat, der har det samme ting på, så er der nogle vagter, der kigger på os. Ikke? Og så er der nogle vagter, der går efter os. Eller man ikke kan komme ind et sted. Så det der med følelser og det der med rettigheder, det vil jeg gerne adskille. Og så sige, jeg føler mig som borger i Danmark. Jeg har lige så mange rettigheder som en etnisk dansk i Danmark. Og det er derfor, jeg synes, Danmark er et fantastisk land. Og jeg tror, vi går en lys fremtid i møde. Tingene skal nok blive bedre. Det er jo kun 20 år siden, mange af os somalier kom til Danmark. Og i dag, der diskuterer vi, om vi dansker eller ej. Så det går den rigtige vej. Jeg håber, det var svar nok. Ja, det er lidt det samme. Altså, du har selvfølgelig ret i forhold til det, du siger, i forhold til dansk statsborgerskab, at der er nogle rettigheder, der er forbundet med det. Men der er min personlige holdning, at de her rettigheder, de burde sådan set gælde alle, der har ophold i landet, og ikke bare hvem, der er statsborger. Og i øvrigt så indstrænger man jo hele tiden muligheden for at gøre det sværere og sværere at blive statsborger, blandt andet på grund af de der sindssyge danskhedstests, hvor man skal svare på spørgsmål om random viden. Men jeg tror bare aldrig, altså jeg tror altid danskhed, det vil i høj grad være noget, der sådan ligesom definerer sig i forhold til noget andet, så derfor tror jeg altid danskhed, det vil være noget ekskluderende. Men det er selvfølgelig rigtigt, at der er ikke folk, der er travlt med at stille spørgsmålstegn ved min danskhed, selvom jeg på en lang række punkter, så er jeg bare ikke enig i de folk forbinder med danskhed. Du har højst taget ordene ud af munden på mig, kan man sige. Fordi der er jo noget jura i det her. Det, juridisk, så er man jo den statsborger, når man har fået statsborgerskabet. Og så er der jo så, og det bliver så øget sværere og sværere efterhånden, som vi skrevet fra. Men hele humlen i det her, det er jo, at det er jo lidt følelse. Altså det er jo, som jeg nævnte tidligere, det der med Danmarks kanon, det er jo den følelse. Og det er jo noget, der bliver brugt til at komme med nogle lovforslag til at lave nogle yderligere stramninger. I hvert fald indirekte. Så jeg er helt enig i, kan jeg huske dit navn, undskyld, Lars, i at der er nogle forskelle, men selvfølgelig skal vi kigge på det. Godt, tusind tak. Ja. Jeg... Christian. Arasirea. Velkommen til, jamen, giv mig stor hånd. Mange tak. Jeg hedder Fanny Kassem og er vokset op i Gellerupparken. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg er faktisk meget ked af det på jeres allesammens vegne. Der sidder tre somalier heroppe og diskuterer danskhed, mens den eneste dansker, han er fucking ligeglad. Ikke? Og når det er sagt, så vil jeg sige til jer, jeg stiller også op for SF som politiker, og en af de få politikere, der vil anerkende jer som I er. Der er fandme ikke noget galt i at spise anjur som somalier, eller hvor I nu vil spise. Det er så kedeligt, det der fransk brød og så ikke lidt smør. Nej, så spis alle de andre, som I vil spise. Ikke? Der er ikke noget galt i... Prøv at høre, den dag vi får et problem i Danmark, det er den dag, når der står en perker heroppe og skælder ud på den anden perker og siger, nu skal du være dansker. Det er der, vi har et problem. Ham, der står heroppe og siger, at han kan ikke komme i byen, fordi at han er sort. Det er der, vi har et problem. Og der skal I stå til ansvar, eller stille jeres politikere til ansvar. I bliver nødt til at være mere vokse, der ikke kommer en politiker og stiller sig op her og siger, stem på mig, jeg er også sort, eller jeg er også somalier, eller jeg er også araber. I skal stille ansvar, ellers kommer I aldrig i byen, ellers får I aldrig en moské, osv. osv. I skal stille de politikere til ansvar for deres handlinger, fordi de er med til at lukke jer ud. I ved, hvordan det fungerer. Det er meget nemmere som politiker at kigge ned på jer, end at være med til at løfte jer op. Der er ikke noget galt overhovedet i at være somalier i Danmark. Det er ikke jeres kultur, der er noget galt med. Det er ikke jeres værdier, der er noget galt med. Det er simpelthen den måde, man håndterer det her på i Danmark. Der er arbejdspladser i jer. Og det er det, I skal tage med herfra. Det er meget vigtigt, at I ikke begynder at sælge ud af de her værdier, I kommer med. Det er ikke dem. Lige meget hvad I vil gøre, så vil I stadigvæk være fremme i Danmark. Det vil vi altid være. Så lev derefter. Det er vigtigt, at I lever derefter.
Det eneste danskerne kræver, det er, at hvis I kan arbejde, så arbejde. Det er den måde, de ser danskhed på. Det er meget nemmere, hvis man nu havde et arbejde til alle de mennesker. Så vil der ikke være så meget bøvl. Men når der ikke er, så er det meget nemmere at træde på dem, der allerede ligger ned. Og hvem er bedre til at træde på dem, der allerede ligger ned? Det er den idiot, der kommer fra sammen de andre. Samme religion, samme farve, samme kulør. Der er ikke noget, der er nemmere for en politiker, end at trampe på hans egen. Se nu med Nasser Carter og hvad de ellers hedder. Og så videre. I kender dem jo alle sammen, ikke? Der står og slikker den hvide mand i røven, for at I kan ligge dernede, mand. Kom op med jer! Det var Fatty Kassim. Ekstra hånd til Fatty Kassim. Godt, vi skal videre til næste mand. Den næste mand, han er stifter af initiativgruppen Kulturfrontløberne, og en god ven af mig. Giv en kæmpe stor hånd til Mahmoud Halima. Sådan, vi har fået at vide, at vi er 5 minutter, så jeg prøver at huske det med tiden. Jeg er fra initiativgruppen, jeg hedder Mahmoud Halima, og har boet i Bispehaven hele mit liv. Og jeg er meget enig med Fatty, faktisk, sådan langt hen ad vejen med alt det, han siger. Jeg stemmer nok også for ham. Men i initiativgruppen, så laver vi sådan forskellige arbejde. Vi prøver at ændre kulturen i det her ghettoområde, vi er i. Godt være, jeg er sikker på, at jeg er vokset op med Somalia. Altså, jeg spiste somalisk mad, dengang jeg var 8-9 år gammel. Smagte dansk mad første gang, dengang jeg var 22. Så jeg er meget mere somalier, end jeg er dansker. Det er jeg rimelig sikker på. Men en ting, som jeg er lidt bekymret for i vores område, når man taler om kultur, når man taler om integration og alle det her ting. Vi er sgu heller ikke somalier mere. Vi er ikke araber. Vi er ingenting. Altså, vi er heller ikke danskere. Vi har taget sådan en afroamerikansk kultur til os. Vi taler sproget anderledes. Vi er ikke i kontakt med, hvem vi er længere. Og man ser det også, jeg er også med i somalisk forum. Og der ser man nogle gange, altså nogle unge drenge, som er bare, man tænker, er han afroamerikaner, eller er han somalier? Og jeg kan godt forstå, at afroamerikanerne, de har haft det hårdt. Det har været slaver i 400 år, og så er der hele det her, skal væk, skal ud med det. Og så har deres kultur blevet forvisket gennem 400 år, og så har de adopteret noget andet, som er meget fattigere end det, de har i virkeligheden. Og så tænker jeg lidt, den kultur, som er det afroamerikanske, er så langt væk fra den danske. Det er så langt væk fra det somaliske, det er så langt væk fra det arabiske. Og alligevel er der rigtig mange af vores unge mennesker der på en eller anden måde lever efter den her kultur. Og det værste er, at det er de kommunale, der støtter op omkring det. Jeg har sådan en kritik egentlig, som jeg ved, jeg får sådan tæsk for det hele tiden. Folk kommer efter mig. Fordi jeg er imod hele det her rap-industri, der er i vores område. De skader os på måder, som vi slet ikke kan forestille os. Altså, vi oplever det i vores område. Jeg tør ved på, at vi alle sammen her har hørt hiphopmusik og rapmusik. Og musik er kultur. Ikke? Vi har adopteret en kultur, der ikke er vores. En kultur, som er fyldt med bandekriminalitet, og fyldt med egoisme. Og man kan høre det på sangtekster. Altså, der er en her fra Somalia, vi kender ham godt. Omar, meget god. Han er fra Bispehaven. Jeg elsker ham rigtig højt. Men hvis man lytter lidt til teksterne, så snakker han om, at man skal ikke tale til mig. Ikke tale til mig, ikke? Jeg vil gerne tale til dig. Jeg vil gerne høre, hvordan du har det. Jeg vil gerne høre, hvordan... Altså, jeg vil gerne tale med folk. Og jeg tror, at de er med til at på en eller anden måde, vi bygger et eller andet mentalt op i os selv, hvor vi kigger på os selv på en bestemt måde, og kigger på andre på en bestemt måde. Og det synes jeg er en skadelig måde, vi gør det på, når vi adopterer sådan en kultur. Jeg synes, vi skal tilbage til det kultur, vi kommer fra. Jeg er araber. Jeg skal tilbage til det arabiske, for at nå ind og blive accepteret af de danske. Jeg skal tilbage til det oprindelige somaliske, for at blive accepteret af de danske. Jeg skal være stolt af, hvad jeg er. Det er egentlig det. Og jeg var lidt træt af den debat, der var før. Jeg synes, det var for mange, meget politik. Det er kedeligt, kedeligt, kedeligt. Og det er måske lidt provokerende, og det er dem, der kender mig, ved godt, jeg skal ikke tage mig seriøst sådan hele tiden, egentlig. Ja, det vil være underligt. Jeg provokerer lidt, og jeg håber, I vil sådan tage imod det, uden at jeg får tæsk udenfor og bagefter. Super, tak for det. Helt sådan, så mange herinde. Vi iler videre til næste mand, han hedder Mohammed Amin. Han er socialrådgiver og arbejder i Fitness World. Giv ham en kæmpe stor hånd. Hej alle sammen, og til alle muslimer, salam alaikum. Jeg må ærligt indrømme, jeg var ikke klar over, at det skulle være så fint taler, og jeg har altså ikke forberedt noget. Tipu somalier.
Så. Men som udgangspunkt, så er jeg faktisk delvis og meget enig med de to debattører her. Det kan på en eller anden måde, er det sørgeligt, fordi at en debat skaber meget mere dynamik, meget mere omfangsrig, var meget mere rig, hvis der var, at man ikke var så enig. Så jeg så gerne, at der var nogen fra Dansk Folkeparti, Inger Støjberg-typen, der kom herop og kastede mudder efter os. Så kunne vi virkelig bare have adstrakt dem og sige, hvad vi egentlig mener. Men det er det ikke, så lad os håbe, at vi får en god konstruktiv debat ud af det. Meget kort, min perspektiv. Fitnessword, som jeg lige har sagt. Der ser jeg nogle ting, som er meget, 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 meget sjov. I forhold til det at være dansk, det at være somalier. Generelt set det at være udlænding her i Danmark. Jeg står i disken som receptionist en gang imellem. Og så står der danskere, der skal have betjening. De står stille og roligt i kø og venter. Og det må tage 10 år, det må tage en time. De står stadigvæk og venter og venter og venter, til det bliver pænt deres tur. Der kommer en somalisk onkel. Han ser en somalier. Hey, hvad er du, onkel? Jeg er hjælp mig, du ved. Så det der sker er, jeg bliver splittet, fordi at på det ene tidspunkt, på det ene øjeblik, der har jeg en dansk, en medlem, der gerne vil have hjælp, og står og venter. På det andet tidspunkt spørger min onkel, som jeg har høj respekt for. Han er somalier, han kender min far, og jeg har enorm høj respekt for ham. Så kan man blive splittet. Og der mener jeg, at somalier, bindestreg danskere, som født opvokset her i Danmark, har brugt deres liv her i Danmark, skal være modige nok til at sige til den respekterede, ærede onkel, onkel, kan du lige vente til din nye tur? Det er faktisk ikke særligt manæragtigt at stå her og hoppe over i kø. Så det er de ting, jeg abonnerer med, når jeg taler med mine, kan man sige, brødre og søstre, når jeg taler med dem. Og omvendt, når jeg taler til danskerne, så prøver jeg bare også at være mig selv som en dansker. Så jeg har ikke definition på det. Jeg kan godt lide at være midt imellem. Og sådan ligger altid typisk midt imellem. Og jeg kan godt lide at tænke, at jeg er midt imellem. Måske er jeg det ikke, men det håber jeg er. Vi giver videre. Næste deltager, det er Helena Mohammed. Hun er socialrådgiver. Jeg er sygeplejerske. Der er mange, der er socialrådgiver. Jeg er ked af at sige det. Sygeplejerske, og har stiftet af medlem af en forening for kvinde. Forening, ikke? En pigeklub. Hvad? Kære vi? Nej. Vel, giv en kæmpe stor hånd. Tusind tak. Hej alle sammen. Salam alaikum. Jeg hedder Heba, og jeg er sygeplejerske. Jeg har lige fået et nyt job i plejehjem, som jeg skal starte på mandag. Og jeg tror sådan egentlig, den her debat, det den skulle have handlet om, det var, hvordan vi skal hjælpe vores unge og børn til at kunne finde deres egen identitet. Fordi det er jo svært at vokse op med to forskellige kulturer, hvor den ene, der har sine forældre, og sådan en somalisk kultur, som siger, jamen du skal måske ikke lige have så mange danske venner, eller du skal ikke tage dansk derhjemme, eller hvad det nu er, man siger til sine børn. Og det kan godt skabe en forvirring hos de her børn her, fordi de tænker, jamen hvad skal jeg, og hvem skal jeg være? Skal jeg være somalier? Skal jeg være dansker? Hvad gør jeg, når jeg er sammen med mine venner? Så er jeg ikke somalier, men når jeg kommer hjem, så er jeg ikke dansker. Og jeg tror, det er det, vi sådan skal prøve på at finde ud af den her identitetskrise, som nogen gennemgår, hvordan vi kan hjælpe dem. Og der mener jeg selvfølgelig, at det er vigtigt, at man tager ting fra begge kulturer, både den danske og den somaliske, og så blander de to ting sammen. Fordi jeg synes, der er rigtig meget ved den somaliske kultur, som vi skal lægge fuldstændig bag os. Eksempelvis det med tid, at det er sådan en indgået aftale, man godt kan komme 2 timer senere, end det, man for eksempel har aftalt. Og det er sådan kulturelt accepteret, at inden for den somaliske kultur, det er fint, man kommer for sent osv. Og så synes jeg også, at der er mange gode ting ved den danske kultur, som vi skal tage til os, som vi også kan lære vores børn. Det med at for eksempel være frivillig engageret og arbejde frivilligt, det synes jeg, at det der er rigtig mange somalier, som ikke lige kan se, hvorfor de skal arbejde gratis. De vil selvfølgelig gerne have blivet betalt for deres arbejde. Og så er der også sådan mange somalier, der sådan tit forventer, at tingene skal gøres af andre mennesker. Og det er derfor, jeg har meldt mig ind i De Blå Stjerner, det er, jeg gider ikke stå og vente på, at der er nogle andre folk, der skal komme og gøre ting, eller skal ændre dagens Danmark, eller den retorik, politikerne de kører. Der må man selv stå frem i fronten og sige, jamen ved du hvad, jeg er her, jeg kan gøre noget. Hvem der har lyst til at komme med, jamen de er velkommen til at komme med.
Og det er sådan en mentalitet, som jeg synes, vi skal ændre hos os som ægge, at det er, at vi skal ikke stå og vente på, at der er andre folk, der skal komme og gøre arbejde for os. Ja, det er lige det, jeg havde kort at sige. Tusind tak for det her. Den sidste paneldeltager, hun hedder Camilla Bormose. Hun er daglig leder på Exist-cirklen. Giv hende en kæmpe stor hånd. Hej, tusind tak. Jeg hedder Camilla Drengmark og er 30 år gammel. Det skal jeg lige vende mig til at sige. Jeg har lige rundet det skarpe hjørne, men nu øver jeg mig her. Jeg er, som det blev præsenteret, daglig leder af Exist-cirklen her i Aarhus. Det har jeg været, siden vi startede op i Aarhus i april 2015. Vi tilbyder blandt andet samtalegrupper for kvinder, som har været udsat for psykisk vold. Der er også andre tilbud, juridisk rådgivning og individuelle forløb osv., men det er sådan vores hovedtilbud, og det er gratis. Men for at sige lidt mere om mig selv, det er måske lidt sjovt, at jeg er placeret her i bindestregsdansker-debatten. Jeg er ikke bindestregsdansker, jeg er etnisk dansker, min mor og far, de er begge fra Fyn, blev forelsket i ungdomsklubben, da de var 14 og 15 og har været sammen lige siden. Så der er ikke så meget blandingsidentitet over mig, og så alligevel, jeg har altid leget meget med min egen identitet, og heldigvis haft nogle forældre, som har rummet, at jeg har haft det behov. Det har betydet, at jeg har haft udlængsel til at rejse og møde andre kulturer. Jeg har blandt andet rejst og arbejdet i Afrika, i Tanzania og i Sydafrika, og så har jeg rejst i Mellemøsten også. Jeg havde behov for at se den her kultur, jeg hørte så meget om i medierne med egne øjne, og forsøge at rejse på en måde, hvor jeg blev en del af den her kultur, jeg rejste til. Så jeg rejste til Jordan og arbejdede der som frivillig i en periode, og rejste så ud til de omkringliggende lande i den periode, og det fik jeg rigtig meget ud af. Jeg har så sidenhen taget en bachelorgrad i religionsvidenskab og filosofi fra Aarhus Universitet, og der har mit fokus også været det her med kulturforskelle, men især også i forhold til køn og seksualitet, hvilket gjorde, at jeg uddannede mig til seksolog sideløbende med mit studie på Aarhus Universitet. Og det ledte mig så også hen til at få den her stilling som daglig leder af Exist-cirklen. Så det, som jeg synes, der sådan springer i øjnene, eller i ørerne, skulle jeg lige så sige, når jeg lytter til den her debat, det er det her med, at begrebet omkring danskhed osv., det er et diffus begreb, og sådan er det jo med begreber. De revideres hele tiden, de er under konstant påvirkning, og jeg tænker, hvem er mere, hvad kan man sige, egnet til at udfordre nogle begreber, end dem, som er et mix af nogle forskellige begreber og benævnelser. Det er jo lige præcis dem, som vokser op med to kulturer. Derfor synes jeg, det er rigtig interessant med den her debat, hvordan vi kan udfordre og lege med vores identitet. Og mit udgangspunkt, det er, og det er det arbejde, jeg gør generelt, både som seksolog og som daglig leder i Exist-cirklen, det er det her med at have fokus på mennesket først. Grundtvig, han blev nævnt tidligere. Jeg er også glad for Grundtvig, han er sådan en af hovedfigurerne i vores, hvad kan man nærmest sige, konstrueret danske kulturarv. Og han sagde nemlig også det her med, nu var det så i forhold til kristendom, han snakkede med menneske først, kristen så. Ikke? Vi er menneske først og fremmest. Vi er ikke født med en kultur, sådan rent biologisk. Vores kultur kan påvirke vores biologi rent faktisk, at man begyndte at finde ud af, at forskningen begyndte at få øje på. Men vi er menneske først og fremmest. Så det her med egentlig at møde hinanden som mennesker, før vi møder hinanden med en kultur. Jeg tænker, at et nøgleord i det er respekt. Respekt, det kommer af det latinske ord, respectio, som betyder at se igen. Og det synes jeg er en rigtig god reminder, den bruger jeg rigtig meget selv, når jeg møder et andet menneske. Måske jeg ser en kvinde på gaden, og hun har tørklæde på. Måske har hun endda en mørkere hudfarve, end jeg selv har. Så det første, jeg kan konkludere ud fra det er, om hun er nok muslim, og hun er udlænding. Hun kommer fra et andet land end det danske. Hun har en anden etnicitet end mig, men hun er jo så meget mere end det. Så måske jeg lige skulle se en gang til, og se lidt dybere, hvad der ligger bag. Det blev også nævnt tidligere, det her med, hvad er den danske kultur, hvad er det somaliske, det her med somalier kommer for sent, for somalier så er det normalt, at man bare møder op, man behøver ikke være inviteret først, men jeg tænker et eller andet sted, så handler det måske mere, eller det burde det gøre, om personlighedstyper, fordi
for en introvert person, person der er lidt indelukket osv., jamen så er det måske ikke så rart, at der bare kommer nogen og møder op uanmeldt foran en dør. Og for personer, som er meget socialt anlagt, meget ekstroverte, så er det fantastisk. Der er ting i den danske kultur, som jeg savner enormt meget. Nu følger jeg Safar og Ilham på, på de sociale medier, og når der bliver lagt billeder op fra de somaliske fester, så er jeg ved at dø af, af misundelse over, at vi ikke har den kultur i Danmark, hvor, hvor vi danser og, og slår os løs på den måde. Så et eller andet sted, så tænker jeg, at det handler meget mere om personlighedstyper, og det går altså på tværs af kultur. Det er ikke noget, vi er bundet til vores kultur på den måde. Vi er først og fremmest en personlighed, der sammensætter alle mulige forskellige faktorer. Ja, jeg tror egentlig, det var lige det vigtigste, jeg vil sige omkring, hvorfor jeg er havnet her, selvom jeg ikke er bindestrejsdansker. Perfekt. Tusind tak. Giv en kæmpe stor Camilla. Nu skal vi i gang med den her debat. Det er bindestrejsdansker, og den har jeg faktisk glædet mig rigtig meget til. Inden jeg starter med den, så vil jeg gerne lige spørge Halima, fordi han kom faktisk ud med noget, der var meget, meget spændende. Jeg har ikke tænkt mig at snakke om det her, men du stod og snakkede omkring, at vores kultur, vi har mistet vores kultur, eller vi har adapteret en anden kultur. Især Somalien har adapteret en kultur, en afroamerikansk kultur, hvor de hører rapmusik. De kender ikke engang deres egen kultur. De kan læse bedre engelsk, end de læser somalisk. De kan få somaliske sange, men de kan alle Tupac sange udenad. Hvad tænker du der? Hvad kan du stå for i den der situation? Ja, jeg tror, det er et kæmpe problem, fordi den somaliske kultur er meget rigere end de afroamerikanske. Og de afroamerikanske er en kultur, som er opstået efter flere hundrede års undertrykkelse. Og at man som somalier i Danmark adopterer den mentalitet og den kultur, som er opstået på grund af 400 års undertrykkelse, så adopterer man noget, der ikke er ens eget. Som begynder at, altså man lægger mærke til i den afroamerikanske kultur, at der er meget had. Det er meget had mod de andre, ikke? At Tupac er dem af jer drenge her, der kender man sig. Ain't no love for the other side. Jealousy inside. Ikke? At der ikke er noget kærlighed for de andre. Her snakker han om den hvide mand, fordi der er jalousi, og det kan man godt forstå, han snakkede om. Fordi han var jo undertrykt af den. Men jeg forstår ikke, at man som somalier eller som araber, fordi vi har det samme problem som araber i det ghettoområde, vi er i, at man adopterer de her tanker. Vi har ikke været undertrykt i 400 år. Vi har ikke været slaver. Forstår du? Så når man adopterer den her kultur, som har også en masse andre ting, altså egoisme er også en klar, materialisme er også en del af det, så glemmer vi, hvem vi er, og kommer også langt væk fra det, som er dansk, det, som er i Danmark af kultur. Ja. Der er langt længere væk fra den somaliske kultur til den danske. Nej, der er længere væk fra den afroamerikanske til den danske, end der er fra den somaliske til den danske, eller den arabiske til den danske. Så den pointen er, at den somaliske kultur er finere end den ghettoamerikanske kultur? Helt klart. Helt klart. Er vi enige, eller hvad? Tilbage til bindestræk dansker. Jagten efter at blive integreret i Danmark, kan man så miste sine egne værdier færdigt? Det er jo det, der går galt. Det er, når der er nogen, der mister sine egne værdier. Skal jeg gå efter dig, og så kan vi gå en tur af det her, ja. Jeg skulle til at... Det er jo det... Hvad siger du? Jamen, det er jo... Jeg forstår ikke, hvad du siger, Fanny Sally. Det er jo det, der går galt, Mohammed. Når... altså, det at være dansk for mig, det er jo, når der er et arbejde, jeg kan arbejde, og på den måde kan jeg bidrage til det danske fællesskab. Ikke ved, at jeg begynder at være nasakarder, ikke? Og jeg kan fortælle jer det, jeg lærte det på en virkelig hård måde. Jeg har altid haft en drøm, jeg vil gerne være pilot, flyve en flyvemaskine. Og tænkte, fuck, nu er jeg vokset op i Gellerupparken. Vil du igen? Åbn den dør! Dengang jeg startede på en flyveskole, så henvender jeg mig til ham, der skal lære mig at flyve, flyveinstruktøren. Så siger han, goddag. Jeg siger, goddag. Så siger han, hvor er du fra? Så siger jeg, dansker. Og jeg kunne godt se, det lød pisse dumt. Dansker. Ikke? Så siger han til mig, nej, hvor er du fra? Ikke? Så måtte jeg forklare ham, at jeg var araber. Så siger han til mig, prøv nu at høre. Hvis en hest er født i en kostand, er det så en hest eller en ko? Og hvis den dag, den hest begynder at sige mu, så kalder vi den nasakara. Og det er ligesom... Og det er ligesom for at sige, og det er ligesom igen for at sige, det der med, at der er en dørmand, der står og siger, nej, du kan ikke komme ind, det er ikke hans problem. Det er mit problem, når jeg en dag kommer ind i byrådet, og ikke får gjort noget ved det.
så er det et problem. Det er et problem, når jeg kommer ind i byrådet, og lige nu slikker jeres røvhuller, og når jeg kommer derind, så er I et problem. Det er der, vi har et problem. Så kære venner, støt op om de der politikere, der vil stille op, men sørg for at stille dem til ansvar. Fordi I skal ikke bare trædes på og bruges. Og så kan man sidde derinde og få anerkendelse, du er en god hund, bare hold din kæft, du skal bare være med på valgplakaten. I skal ikke finde jer i det, fordi jeres forbilleder, jeres rollemodeller, dem der kommer til at bane vejen for jer ind i det danske samfund, det skal være nogen, der anerkender jer. Og hvis man ikke engang anerkender sig selv, og der kommer der et ordsprog. Du kan sælge en bil, du kan købe en bil, men når du har solgt din sjæl, den kan du sgu ikke købe tilbage. Så er det slut, kære venner. Tusind tak, tusind tak. Inden vi fortsætter med næste spørgsmål, er du der har indvendinger til de særlige færdige, I har sagt? Fordelt deltagerne. Er der publikum, der vil tørre at sætte sig op her? Hvem er panelet? Er der nogen, der har inden jeg fortsætter til næste spørgsmål? Ja, ja, selvfølgelig. En kommentar til Halima. I forhold til, at hvorfor er det, at somalier og araber adopterer, hvad hedder det, amerikansk kultur? De siger sig selv, altså vi lever i en samfund, hvor, altså lad os kalde en spade for en spade. Vi lever i en samfund, hvor folk bliver dehumaniseret, de bliver ekskluderet, de bliver marginaliseret. Ikke? Du får at vide hver eneste dag, når du står op. Mohammed, du er den eneste sorte ven, jeg har. Kan du blive være min bodyguard, når du er et år? Fordi jeg tør, jeg skulle gå gennem parken der, for eksempel. Ikke? Så automatisk, så bliver du på en eller anden måde nødt til ubevidst at tage de her roller til dig. Så bliver du lige pludselig en Tupac. Du bliver EIG. Du bliver ham der, der skal beskytte dine kammerater. En lille kort historie. Jeg kommer fra Sønderjylland, rigtig. Haderslev. Der var ikke rigtig mange somalier på et tidspunkt. Du ved, der var faktisk udelukkende kun vores familie, så det anden familie. Og så var der rigtig mange araber. Varpang var en stor ghetto på det tidspunkt. Og Varpang, Haderslev var ikke en særlig stor by, men folk kom gennem folkeskolen hen til byen, hvilket det fleste skulle. Unge, fordi de tager 10 minutter og går derned, så skulle man gennem parken. Og hver evig eneste gang, at de unge fra min klasse skulle gennem parken, så var jeg lige pludselig deres held, deres ven. Fordi alle mine rødder, som jeg voksede op sammen med, jeg plejer at rulle dem. Du ved, så, hvad har du din lomme? Har du penge? Kom, du har ikke penge? Har du noget diamanter? Hvad har du? Du ved, sådan var det. Og lige pludselig, der var jeg deres bedste ven, men jeg gik i deres klasse. De gav ikke spille fodbold sammen med mig. Jeg fandt mig selv ind, fordi jeg er bedre end dem til fodbold. Ikke? Men nu siger du så det der med, at man bliver dehumaniseret, og man bliver marginaliseret, og man bliver stemmet, ja, af de her ting. Men hvordan gør man det i praksis? Altså nu siger du... Nå, forklare dig. Jeg var ikke deres ven i klassetimerne. Ja. Ved du, hvis ven jeg var? Jeg var pigernes ven. Jeg skulle lege med dukker, fordi det var dem, det eneste, der gad at snakke med mig. Piger er generelt dem, der er mere åben, mere, hvad kan man sige, det ser mennesket i en. Det ser ikke den du er. Kan du følge mig? Ja, ja. Så snart at du gik igennem, hvad hedder det, varepakken, så bliver man nødt til, rent praktisk, fordi jeg var hurtigt opfattende, jeg kunne godt se, at det var ren udnyttelse. Så for at du skulle gå sammen med mig gennem varepakken, så skulle du betale mig penge også. Beskyttelsespenge. Sådan blev det. Jeg var sådan en ansat, som bodyguard i en årrække. Jeg kunne sikkert få noget ud af det jo. Så derfor, Halima, det er det, jeg mener med, at man tager de her roller til sig. Jeg forstår godt, hvad du mener. Men jeg tror bare, det kommer til at også handle om, har du noget at indvende til det? Jamen, du må gerne gøre det bare. Det er super. Ja, jeg forstår helt præcis, hvad du siger, og jeg er helt enig. Jamen, det er noget, man bliver stemplet, og det er noget, man adopterer, man gør det ubevidst og alt det her. Men vi bliver nødt til at samle samfundet og finde ud af, hvad er det for en kultur, vi skal bære på. Vi bliver nødt til at sidde og diskutere det sammen, ligesom vi gør nu. Hvad er det for en kultur, der virker? Hvad er det for en kultur, der er god? Ja, den afroamerikanske kultur, den er ikke bedre end den arabiske. Den er ikke bedre end den somaliske. Hvorfor er vi alle sammen så nu i Gellerup? Geller raps. Hvad er Gellerraps? Hvad er hiphop og burger i Gellerup? Der er ikke nogen af jer, der er afroamerikanere. Hvorfor hiphop og burger? Både hiphop og burger er amerikansk. Vi skal tilbage til dem, vi er. Og så møde samfundet på de præmisser. Fordi ellers så er vi bare forvirret. Så vi smadret i hovedet. Og den eneste, der er ikke nogen, der tager os seriøst mere. Alligevel dem, som går ind og begynder at lave hiphop og rap. Udtrykket, som de kommer med. Fordi jeg forstår godt, at man kommer med et udtryk, og man har en stemme. Men når man sidder på et diskotek eller på en bar, og folk danser til teksterne, har du ikke, hvad du skal bruge, så de på med elefanthuen. Folk, de danser. Vi snakker om en reel problem med fattige unge mennesker, der bliver nødt til at have elefanthuer på, hvis de mangler noget. Men folk danser til det. Så det er et udtryksform, der er forældet. Vi kan ikke bruge det til noget. Folk hører det ikke, eller folk danser bare til det. De gør det dumt. Vi bliver nødt til at komme videre og finde ud af, hvordan vi kan udtrykke os. Hvilken kultur vi skal have. Og jeg er enig med dig. Ja, det er noget, som vi ikke har været herover. Men nu er vi. Nu har vi forstået.
det her problem, synes jeg selv, jeg har forstået. Jeg forstår godt, hvad du mener med, at det er lige inden jeg... Ja. Det er meget gerne givet til Camilla, jeg tror, hun har lige en hurtig indvending. Jeg tænker, at det eneste, jeg lige ved, at måske kan vi ikke tilbage til noget, måske kan vi frem til noget, og jeg tænker, det er det, vi gør her, ikke? At vi stiller os op, og vi snakker, og vi skal frem til et eller andet, som fungerer her. Fordi tydeligvis har det været svært at integrere en eller anden, hvad kan man sige, romantisk forestilling om, hvad somalisk kultur er, eller arabisk kultur er i et ghetto-miljø. Der er rigtig mange andre faktorer, der spiller ind der, som påvirker os der, ikke? Og som der også bliver indvendt fra de andre. Ikke? Der er nogle helt klart psykologiske mekanismer, der gør, at vi har under med sådan en afroamerikansk kultur, så måske skal vi mere frem til noget. Og det her med, at vi udfordrer samfundets magtstrukturer ved at italesætte, hvem vi er, og det er det, der sker her. Men der tænker jeg, at det som er forskellen, et eller andet sted, så bliver jeg bliver også mødt med rigtig mange fordomme om, hvem jeg er som dansker. For eksempel, kan jeg komme med et eksempel, jeg bliver tit mødt med, at hvis du er dansker, så drikker du rigtig meget, og alkohol, det er en stor del af den danske kultur. Jeg har for eksempel aldrig været fuld. Så igen her, jeg bliver mødt med de her fordomme, og jeg bliver pisseirriteret, når jeg gør det. Men forskellen er bare, at fordi jeg er en del af majoriteten, så har det ikke politiske konsekvenser for mig, at jeg bliver mødt med de her fordomme. Det har det så gengæld, hvis man er en del af en minoritet, så har det store konsekvenser at blive mødt med de her fordomme. Og det har vi jo set i forhold til, hvor mange vælgere, som har stemt på for eksempel Dansk Folkeparti. Men derfor er det så også særlig vigtigt som minoritet, at netop gå ud og gøre det her, de blå stjerner gør, og i tale sætte sig selv, og det er en lang proces og en lang vej, og så finde frem til en kultur, som man på en eller anden måde kan være i, og som man føler, der kan være respekt omkring. Og så var der lige en sidste ting, nu mistede jeg lige tråden. Det var så min hovedpointe, som jeg lige mistede der. Pis os. I venter, det er fint. Jeg markerer, når den kommer. Vi giver en lige 30 sekunder. Giver vi en lige 30 sekunder? Nej, det er super. Nu kommer og markerer, så skal jeg nok lige tage den fra færdig. Du snakker meget om afroamerikansk kultur, og at man ikke, at somalier er bedre end det, osv. Men jeg synes, altså, det er meget nedladende at sige, at somalier er bedre end afroamerikansk kultur, for i bund og grund, så har vi bare sort kultur, og det er bare det, det hedder. At lige nu her i Danmark, at det er somalier, der er majoriteten af de sorte her, det gør ikke, at det er den somaliske kultur. Det er stadigvæk bare sort kultur. Og lige nu her fra Somalia, så er vi, du ved, den somaliske kultur. Men når du er somalier i udlandet, i USA eller andre steder, der er den afroamerikanske kultur, det er den kultur, der sådan på en måde repræsenterer os alle sammen. Mm. Så når man siger, I behøver ikke lytte til ghetto-sange fra USA, fordi vi har det meget bedre i Danmark. Det kan jeg godt forstå, men kunst er kunst, og hvis det er det, du relaterer til, så er det det, du relaterer til. Ligesom jeg kan relatere til, altså jeg hører heller ikke rapmusik, for det kan jeg ikke relatere til. Men det er jo stadigvæk noget, som holder folk ude fra kriminalitet osv. Så hvis det er den måde, de føler, at de og rap er generelt heller ikke kun sort kultur. Ja, men jeg tror, jeg forstår, hvad du siger. Godt spørgsmål. Og virkelig godt, altså virkelig godt. Ja, lad os snakke om det. I forhold til om al kultur er det samme kultur, og hvorvidt om somalisk kultur er bare afrokultur. Det er uenigt. Det kan vi diskutere bagefter, sådan, hvad er kultur egentlig for en størrelse. Men i forhold til hiphopmusik og rapmusik, og hvilken gavn den har for vores samfund, i forhold til skaderne, at det er det, jeg debatterer her. Og jeg synes, det er interessant. Jeg ved godt, folk vi synes, at det er lidt underligt at stå og sige det. Jeg kommer selv fra de baggrunde, hvor det er en norm, at man hører det her musik, og man dyrker det, og man skriver teksterne og alt det her. Men det er vigtigt at vide, hvis vi skal udvikle os, hvis vi skal med op der, hvor resten af samfundet er, så bliver vi nødt til at kigge på, hvad det er for nogle tekster, hvad det er for nogle sprog, vi taler. Sproget i dag, som vi bliver talt i områder, vi er i, det er et sprog, ingen kan forstå. Sprog, ingen kan forstå. Altså, vi kan godt forstå det ind i ghettoen, men resten af samfundet, det vil kigge væk fra dig. Det vil være bange for dig. Det kan ikke forstå, hvad du siger. Og på samme måde, hvis mig jeg snakker på den der måde, så vil folk blive bange, og de vil ikke høre, hvad jeg siger. Så vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er det, vi gør, hvis vi skal løftes op som samfund. Men det har også noget at gøre med at skabe de der muligheder for de mennesker, så det ikke kun ender i det der elendige musik, som jeg jo ikke selv hører. Jeg er mere til Julio Iglesias og hvad de ellers er. Men jeg må ærligt indrømme, i stedet for kun at pille ved den her kultur, jeg ser ikke, der er noget galt i forskellige kulturer, om de er hippie, eller om det er afro, eller hvad det er. Så det, vi skal fokusere på, hvordan får vi skabt muligheder? Fordi jeg kommer i rigtig mange kredse. Jeg sidder med junkier, jeg sidder med hasser, jeg sidder med lodomane. Jeg kommer i rigtig mange kredse. Og hvis der er nogen steder, vi er blevet integreret i,
så er det spillehaller, så er det haspool, så er det diverse kælderrum og så videre. Men vi er jo aldrig blevet integreret i det danske arbejdsmarked, når der har været i øjeblikket der kæmpe milliardprojekter ude i Gellerup. Hvor mange somalier har fået arbejde i helhedsplaner i Rosenhøj, i Gellerupparken, i Viby og i Bispehaven. Der er ikke ret mange. Det vi skal have skabt, det er arbejdspladser, så I en dag også får en mulighed for at være noget for jer selv, så I ikke kun bliver en arbejdsplads. Indtil videre er der mange af os, der har været en arbejdsplads. Vi kom til Danmark, og så fik vi 4-5 pædagoger, socialrådgiver, alt det. Vi har ansat alle andre, de har bygget huse og så videre. Der er kun os tilbage, som bliver bygget op omkring. Og det er der, jeg vil gå væk fra. Det der musikkultur, du snakker om, Halima, den er helt aktuel, for det bliver behandlet som. Hvad? Altså, når en somalier kommer hen til mig og siger, hvad så min bror? Jamen, det er faktisk galt. Hvad fanden forbinder du med mig og dig med min bror? Udover at vi alle sammen bliver set på med én øjne, om du er tyrker, eller araber, eller somalier, eller kurder. Det er den måde, vi bliver mødt på, det er den måde, vi bliver set på. Men for ikke at hele tiden kaste tingene over på samfundets skyld, så bliver vi også nødt til at organisere os. Et godt eksempel, der er vores tyrkiske brødre her i Aarhus. De har lavet en moské. Er der nogen af jer, der har hørt noget under byggeriet af den moské? Er der det? Har I hørt noget om den? Nej. Dengang araberne, eller hvis somalierne, eller hvad fanden det ellers er, så går der krig i den. Men de er langt bedre til at organisere sig, og det er det, mit råd til jer er. Begynd at organisere jer. I kan flere ting, end I tror. I kan flere ting, end I bliver påduttet. Selvfølgelig kan en somalier møde op på arbejde. Jeg har haft 3 somalier ansat. Der er ikke en af dem, der er ikke med på arbejde, når jeg siger kl. 15, og så får vi fri kl. 22. De kom også til tiden. Jeg har aldrig set kulturen som noget problem. For det er en styrke, I kommer med. Og husk på, danskerne kan ikke leve ligesom jer. Socialt udsatte danskere kan ikke leve ligesom jer. De 4.000 er opbrugt den 3. på måneden. I strikker den hele tiden den 30. Vi er flokdyr. Det er det, der forbinder os. Det er det, vi er. Vi er gode til at organisere tingene i flok. Det er derfor, vi ikke ser så mange hjemløse somalier. Fordi de kan til enhver tid banke på hos en somalier. Så har han en kælder, en madras. Tager jeg fejl? Er det ikke en styrke? Og det er det, vi skal fokusere på, i stedet for hele tiden fokusere på, hvor elendig religion vi har, hvor elendig kultur vi kommer fra, hvor elendig vores forfædre de var. Jeg vil skide hul i vores forfædre, vi kan ikke bruge dem til noget. Men vi kan sørge for, at vores børn får muligheder. Men der er nogen, der skal skabe de muligheder. I skal være arbejdspladsen. I skal skabe arbejdspladser. Og det er de, politikerne skal gøre. I stedet for bare, at I bliver brugt i det der hele tiden. Tak for det. Camilla, hun kom lige ud. Vi har lige et spørgsmål her. Jamen, jeg skal bare lige sige, når du har stillet spørgsmål, så giv mig lige mikrofonen tilbage. Okay. Jeg spørger her, at du ikke kan sige noget til færdigt, der bare snakker jo. Det kan du godt se. Jamen det er ikke et spørgsmål, det er egentlig bare lige en kommentar i forhold til, jeg synes det er meget vigtigt, at vi får skilt ting med. Jeg kan sagtens følge, hvad du siger, Halima, men det her, det handler altså om sociale problemer. Jeg kan nævne de mest beskidte hiphopper i Danmark, det er 3 hvide drenge fra Albertslund, suspekt. Der er ikke nogen, der er grimmere i munden. Og de er altså hiphopper på fuldstændig lige fod med Omar i Bispehaven, og det handler om sociale problemstillinger. Præcis som det gjorde i den sorte, afroamerikanske kultur i USA. Fordi vi kunne også sidde et andet sted i Danmark, med lige så sang mange somalier, men hvor vi ikke sad i en ghetto, og hvor vi ikke snakkede omkring sociale problemer, og det der ligger bag, og det er grund for, hvorfor vi opfører os, som vi gør. Så vi skal altså have skilt ting med, fordi noget hører til i forhold til sociale problemer. Der er ikke en skid forskel på, hvad farve vi har, og hvad baggrund vi kommer med. Der opfører vi os sådan set fuldstændig ens. Og der bruger vi de virkemidler, fodbold og rapmusik. Altså, super fint. Alt det der med rap og sociale problemer, jeg accepterer det. Men når man har et kommunale tiltag i vores områder, der har rapakademier efter rapakademier. Fra, ja, men det der er latterligt. Det der er latterligt, at man har rapakademier. Hvad lærer du i et rapakademi? Du lærer næsten ingenting. Du lærer at skrive lidt, og så bliver du introduceret for en kultur, som senere hen går ind og påvirker dig til at have en bestemt livsstil. Opføre dig på en bestemt måde, leve på en bestemt måde og se verden på en bestemt måde. Rap akademier, der er det her, og masser af eksempler, jeg vil gerne tage den med dig bagefter, hvor man har 12-årige børn til at sidde og synge og lave tekster
der er fuldstændig latterlige, som hvor jeg er sikker på, at hvis somaliske forældre lytter til, hvad det er for nogle tekster, som deres børn laver i de kommunale klubber, så vil det være store problemer. Og det samme bliver vi nødt til at sige nej til som samfund, fordi kommunen lægger millioner og millioner i rapakademier. Vi vil ikke have rapakademier, vi vil gerne have produktionsskoler, vi vil gerne have folk, der er intellektuelle, vi vil gerne have folk, der er på lige fod med resten af samfundet, og det er ikke gennem rapmusik. Inden vi lige fortsætter, så kan I lige høre, er der flere, der har spørgsmål til det med rapmusik og det emne der? Du har? Der er to, der er to. Så tror jeg bare, vi tager det emne. Jeg tror, at bindestreg dansker er ude. Salam alaikum, jeg hedder også Mohammed. Min spørgsmål er ikke til rapmusik, det er mere til fat i. Nu arbejder jeg dagligt som inden for en telemarketing virksomhed. Altså en callcenter, hvor jeg arbejder med masser af unge mennesker og folk, der har deres første job på arbejde. Og de prøver hele tiden at gøre deres forældre stolte og prøver at skabe liv for deres egen tilværelse, som du selv siger, som vi skal gøre. Men det der er i det, er, når de så for eksempel tager deres første opkald, og de bruger deres navn, Mohammed, den er sgu svær, ikke? Og de får hug på hug på hug, og kunderne, de tror, det er telefonfis. Og det er bare sådan, verden er blevet til. Og så bruger de da også andre navne og så videre. Det hjælper heller ikke. Men når de bruger den danske navn, så kører det bare for dem. Min spørgsmål er egentlig, skal vi gå kompromis med, hvem vi er? Eller skal vi også bare tilpasse os, som nogle andre, hvad hedder, siger, der er bare nogle ting, vi er bare nødt til at forholde os til, for at skabe en eller anden form for værdi for familien, for i sidste ende ens højere mor, de vil egentlig have penge på bordet, så det er også en lille smule svært. Der er lige to af jer, der kan svare på det her spørgsmål. Kompromis med det her. Hvad er det næste, du skal gå på kompromis med? Er det din søster? Er det din mor? Er det din far? Er det din religion? Er det din tro? Er det de ting, du værdsætter allerhøjst? Det er den måde, vi skal tænke det på. Der er ingenting galt med din kultur, eller noget i den retning. Det eneste, som jeg fortæller dig, og jeg er rigtig godt integreret. Jeg har både penge på kontoen, jeg har et hus, jeg har alt, hvad jeg nogensinde kunne drømme om. Jeg har nået alle mine mål i livet. Man skal aldrig gå kompromis med sig selv. Og tilpasse sig, det er en helt anden retning. Og tilpasser, det er, når du skal møde op på arbejdsmarkedet, så er der nogle retningslinjer. Men der er ingen retningslinjer, der står, at du skal kalde dig selv for Kasper. Fordi hvis du stod over for mig, og du kaldte dig selv for Kasper, selv jeg vil tænke, er du Kasper? Altså, når du ringer til mig og siger, Mohammed, ja, og det første jeg vil sige, og rolig nu, det er ikke pizzamanden. Ikke? Jeg prøver faktisk at sælge dig et telefonabonnement. Det er det, jeg vil nå frem til. Det er også derfor, at igen jeg kommer tilbage til jeres rollemodeller. Jeg kommer til at være en af jeres rollemodeller. Når jeg kommer i byrådet til november, så vil folk kigge på mig, og de ting, gode gerninger, jeg vil gøre for jer, det er det, I vil blive smittet på. Så du skal gøre det rigtig godt på dit arbejde, så din chef, han siger, ham Mohammed, han klarer det rigtig godt. Du skal ikke fuck det op og lade være med at møde til tiden. Du skal gøre dit blik på arbejdet. Fordi næste gang Mohammed eller Safri eller Abdi kommer og beder om jobs, så tænker chefen, det gik rigtig godt med Mohammed. Og det er det, jeg siger, vi er rollemodeller alle sammen. Vi skal sørge for at bane vejen for hinanden. Ikke selv, vi kommer op, og så står og sparker de andre. Tusind tak. Inden vi fortsætter, skal vi lige have de her to spørgsmål færdige, som omhandlede Halima. Hvem var det? Kan I række hånden op igen? Tak. Og det var ikke... Jo, det var dig. Hvem? Ja. Super. Ja, jeg vil bare høre, Halima. Jeg er super uenig med dig. Jeg synes, du... Skal jeg række hånden? Jeg synes, det du gør lige nu, det er det, der er et problem her i Danmark. Du sætter alle over en. Fordi dem, du snakker om, det er måske en lille gruppe af drenge, der render rundt i Bispehaven for eksempel. Jeg er overhovedet ikke enig med dig, bare fordi jeg hører mavedans musik, render ikke rundt i bare kjole og alt muligt. Altså, jeg kan både høre arabisk, jeg kan høre dansk, jeg kan høre amerikansk. Og det er der ikke nogen forskel på. Det er det samme, om vi vil noget bare at spise, selvom det er McDonald's, så burde det jo være det samme. Jeg snakker ikke om rapmusik, jeg sagde den afroamerikanske kultur. Hvor hiphop og rapmusikken er en central del af den.
Så du kan sagtens høre arabisk og rap og alt muligt andet, uden at du nødvendigvis bliver påvirket af den kultur. Det jeg siger bare, at der er nogen, der hører det her musik og bliver påvirket og lever efter det. Og skaber kæmpe problemer i vores lokalsamfund, så du er nok ikke så uenig. Du er enig med mig om, at det er et problem jeg for nogle mennesker. Jeg synes, det er rigtig få mennesker. Nå, men det, altså, her snakker vi, på, når vi kigger på Danmark, og når vi kigger på en masse unge drengens eneste mulighed for at bryde ud af den elendige situation, han nu kunne være i, er, hvis han får en kontrakt. Det synes jeg er et problem, at det eneste, man kan, det er at skrive nogle tekster og rap. Jeg synes, han skal have læst nogle bøger, jeg synes, han skal have en uddannelse, så kan han lave det rap og hiphop, han vil. Jeg siger bare, det er ikke kommunen. Det er ikke vores skattepenge, der skal blive brugt til at promovere den her kultur. Men jeg siger, den afroamerikanske kultur, ikke hiphopmusik nødvendigvis i sig selv, selvom at der er en masse forskning, der viser, at 80% af det hiphopmusik, det er fyldt med nedværdende sprog mod kvinder. Og egoisme og materialisme og alt muligt. Ja, men jeg forstår bare, du snakker måske om 20%. Hvad med de resten 80%? Nej, det er 80%, som er fyldt. Altså 80% af det hiphop og rapmusik, det er, handler om nedværdende snak mod kvinder. Og det handler om, at man skyder hinanden. Og det handler om bander osv. Så de sidste 20% handler om kærlighed og politik og alt muligt andet interessant. Men 80% af det er fyldt med de ting, som du også nok højst sandsynligt vil betragte som negativt. Jeg synes bare ikke, det er særlig mange mennesker, der bliver talt om det her. Nej, her taler man om kultur, altså, og det taler ikke om nogle personer i sig selv. Jeg taler om en kultur, der blomstrer i vores områder lige nu, og det er blandt andet på baggrund af den afroamerikanske kultur. Men godt spørgsmål, altså. Fint kritik. Jeg bryder lige en hurtig. Det skifter til en helt anden tangent. Når vi snakker om de her emner, der er forhold til det der med bindestræsdanskere, det var lige for at skifte nemlig hurtigt. Det ene ting, som vi glemmer faktisk, som jeg tænker er meget tragikomisk, det er, at vi ikke i tællesætter ikke den usynlige elefant i rummet. Vi kan se, at der er en tabu. Der er noget, der vi ja, alle sammen ved, der foregår, men vi taler egentlig ikke om det. Jeg har tilbage i tiden været med til at stifte en forening, hvor vi faktisk samlede alle somalier, nu hvad det handler om, plus stjerner, hvor faktisk det sted, hvor vi er lige nu, diskuterede emner omkring, hvad vil det sige at være somalier, hvad vil det sige at være dansker osv. Og til min overraskelse, så viste det sig faktisk, at langt de fleste somalier, altså jeg tror, vi var kun 2-3 personer, der var enige. Der var konsensus på tværs af, hvad hedder det her, at alle somalier, som var født i Danmark, ikke kan finde at tale somalisk, som har aldrig været somalier, faktisk føler sig 100% uden noget, altså der er ikke noget at rafle om, de er somalier, de har ikke noget med Danmark at gøre. Hvorfor taler vi ikke om det? Der er faktisk rigtig mange somalier blandt os, som har den her følelse til et land, som de aldrig har været i. Ikke misforstå mig. Jeg siger ikke, at man skal fuldstændig fra Somalia vejen overhovedet. Men den her unangst og stort hvid tilgang til ens identitet. Man er født i Danmark. Man taler dansk. Gør 100% bedre, end man taler somalisk. Hvis man overhovedet kan finde ud af at tale somalisk. Nu taler jeg om dem, der er født og opvokset her i Danmark. Som ikke har den her tilknytningsforhold her til Danmark overhovedet. De lever i en parallelsamfund. De har udelukkende kun somaliske venner eller arabiske venner. Jeg har studeret socialrådgivning i 3 år. Og til min overraskelse, jeg ved, der er noget, hvad kan man sige, socioøkonomi over det. Du ser alle de farvede i et hjørne, og alle danskere et andet sted. Det er talsætte, vi ikke. Det tænker jeg i virkeligheden er en udfordring, en usynlig elefant. Hvis man kan komme og være mere nuanceret og tænke, ved du hvad, der er nogle faktuelle ting, der gør sig gældende. Jeg taler dansk. Jeg kan gebære mig af det her samfund. Jeg ved, hvor posthuset ligger. Jeg ved, når jeg rejser på morgen, hvad jeg skal. Det er ikke tilfældet, når jeg er i Somalia. Hvorfor kan man ikke tage det begge sider af de to verdener? Hvorfor kan man ikke sige, jamen jeg er somalier, jeg har det her. Altså, når jeg står op og ser mig selv spejlet, så er jeg mørk i huden. Jeg har nogle somalisk kultur. Jeg har nogle værdier, der måske er kendetegnet somalisk. Det anerkender det. Omfavner jeg. Det er jeg rigtig glad for. Men så er der også nogle danske værdier, som jeg er rigtig glad for. Som jeg virkelig elsker. Som jeg virkelig også gerne holder af. Hvorfor kan man ikke anerkende det faktum også? Fordi man bor her trods alt her. Og så har man den her billede om, og det jeg ved godt, jeg bliver meget upopulær blandt mine landsmænd, men græsset er grønner på den anden side. Lad os lige tage til England. Så bor man i England i nogle år, og så viser det sig, at drengene de taler engelsk, de er fuldstændig afskåret fra Danmark, men de har det røde pas. De viser sig, at engelsk, der, de lugter sgu ikke særlig godt derovre. Så tager jeg lige tilbage til Danmark igen, så er man igen fanget i en uendelig loop, man ved ikke, hvor man hører til henne. Det synes jeg er virkelig det største problem blandt somalier. Og det skyldes selvfølgelig igen, der er 2 sider af sagen. Jeg ved godt, jeg taler langt, jeg gør det lige hurtigt kort. Der er nogle socioøkonomier over det her. Der er nogle
sociale faktorer, der gør sig gældende. Det ved forhåbentlig, vi er 2017, vi ved godt, at folk er uddannet til at forstå. Folk har uddannet sig nok til at forstå, at det er ikke din hudfarve, det er ikke din baggrund, det er ikke din navn, det er ikke din niveau af IQ, der gør, at du er i den situation, som du er i lige nu. Der er masser af mekanismer, der gør sig gældende. Noget politik, noget samfundsmæssigt diskurs, noget retorik fra politikere, og så videre, så det gør sig gældende. Samtidig med, at vi også accepterer denne her rolle. Det tænker jeg, at vi skal sammen om. Tusind tak. Inden vi lige fortsætter, fordi vi er gået allerede 10 minutter over tid. Så vi tager sidste spørgsmål, som er hver strække. Og så finder vi ud af, hvad der skal være på det. Jeg vil også gerne lige spille det. Vi har simpelthen ikke mere tid. Jeg er ked af det. Du har også fået en tale, så du det? Kan det stå op? Kan ikke sige det? Nej, jeg tror fint nok. Salam alaikum og hej alle sammen. Det vigtigste er, først og fremmest, når vi alle sammen lytter til noget eller nogen, så har vi alle sammen en forståelse af nogle ting. Jeg er fuldstændig enig med de to arabiske drenge. Jeg synes, det vigtigste er i livet, at man kigger ind på sig selv og ser, hvem er jeg? Du kan aldrig nogensinde være noget andet, hvis du ikke engang selv ved definitionen af, hvem du selv er. Danskere, de ved ikke engang definitionen af, hvad danskheden er. Så hvorfor skal vi være danskere, når vi er somalier, araber eller whatever? Og i forhold til hiphop, altså alle har en forståelse af nogle ting. Og jeg synes, det kan ikke betale sig at diskutere nogle ting, vi alle sammen ved, at det ikke er særligt. Og vores børn lærer om nogle ting, som de ikke engang selv ved betydningen af de her ting. Gider du lige at gentage det sidste der? Den hakkede lige et øjeblik. Jeg sagde, at vores børn lærer nogle ting, som de ikke engang ved betydningen af det. Og det kan godt være, der var en pige, der sagde, at det er 20%. Hvorfor skal vi hele tiden diskutere? Men det er de 20%, der præsenterer os alle sammen. Det er de 20%, der siger, sådan er alle somalier, sådan er alle araber, og sådan er alle folk. Men hvor hører man de folk, der har uddannelse? Hvor hører man de folk, der er nået langt i deres liv? Dem hører man ikke. Så når vi diskuterer, så lad os kigge ind på sig selv, og så lad være med at hele tiden kigge på det negative, og lad os kigge på det positive af tingene. Tusind tak skal du have. Tusind tak. Jeg har faktisk lige noget på hjertet, faktisk. Det er sådan, at der bliver diskuteret danskhed sådan, som om, at vi skal enten være danskere eller somalier. De blå stjerner, det handler om, at vi har en mellemvej. At man både kan være dansker og somalier, dermed bindestræk selektivitet. Det vil sige, at du tager en kultur, det vil sige din hjemkultur, somalisk kultur, og den danske kultur til dig. Det vil sige, at vores formål er at få alle jer, både danskere, altså dansk somalier, men også dem, der føler sig mere tilknyttet til Somalia, til at erkende, at de faktisk har taget den danske kultur til sig. Det vil sige, den person lige nu, den somalier, der siger til mig lige nu, at han er somalier og føler sig udelukkende kun somalier, vil jeg gerne have rejse sig op. Fordi hvis jeg snakker med den person lige nu, så snakker vi ikke somalisk, så snakker vi dansk. Og det er jo et problem. Det vil sige, at man skal erkende, at man har taget den danske kultur til sig, den danske historie. Det vil sige, at I ved, hvem H.C. Andersen er alle sammen. Så det er sådan nogle ting, man skal tage med, og det der med, når Halima snakker om, at man har taget den afroamerikanske kultur til sig. Det er jeg fuldstændig enig i, fordi der er nogen, der gør det. Det er lige meget, om det er 80% eller om det er 20%, der gør det. Der er nogen, der gør det, og grunden til, at det er et problem, det er, at de bruger det som en undskyldning. De er ikke en del af de danske kulturer, de har ikke taget det til sig, og dermed, jamen, vi føler os udelukket, ekskluderet. Og dermed, så tager vi den afroamerikanske kultur til os, fordi vi kan engelsk, og fordi vi rapper godt, og vi rapper noget, som vi kan relatere til. Og det er der, det er et problem, og vi er nødt til at finde en mellemvej, og erkende, at vi har to kulturer til os. Tusind tak skal du have. Jeg bliver nødt til at tage begge mikrofoner nu. Ja, jeg bliver nødt til at tage begge mikrofoner. Det er der, så kommer vi til at løbe efter hinanden nu. Det fungerer ikke det her. Jamen, vi kan ikke nå mere. Jeg er ked af at sige det. Vi kan ikke nå mere. Det nytter ikke noget, at man tager mikrofonen. Hvad er der galt med jer? Er I mærkelig eller hvad? Er I mærkelig? Tak. Prøv at høre. Skal jeg lige fortælle en ting? Jamen, er jeg vært, eller er jeg ikke vært? Tak skal du have. Prøv at høre. Jeg skal lige sige en ting.
ser rigtig, rigtig fint ud. Jeg synes, det er godt, at der er den her engagement, når debatten går i gang. At man gerne vil snakke videre. Det nytter bare ikke noget, at i morgen, når vi skal vågne op i morgen, så starter vi forfra. Ikke? Det skal ikke være den her gejst, den her varme nu, der får jeg lyst til at rejse jer op og snakke. Forstår du? Det her, det er en ting, som skal fortsætte hele vejen igennem. Vi har brug for at arbejde, præcis som Halima siger, vi har brug for at arbejde på de her ting. Det jeg kan forstå på det hele lige nu, det er, at når man tænker over det, når jeg hører for eksempel Mohammed sige, at når nogen der ringer til ham, at han ringer, så er det danskerne, der ikke helt kan tro på, at Mohammed har et arbejde. Så er det måske danskerne, der skal begynde at integrere sig. Jeg tror, det er, vi lukker den. Tusind tak for den her debat. Vi tager en kort pause. I kan bestå til, at være på. En kandidat, når man er professor. Fører det? Ja, lige præcis. Aha. Yes. Ja, det går jo fantastisk. Han har en Ph.D. i statskundskab. Og vil gerne indlede vores tematiske debat. Her kommer han. Giv ham en kæmpe stor. Han hedder Abdirazzak Osman. Goddag. Assalamu alaikum. Jeg hedder Osman Farah, og jeg har været i den her by i 25 år. Og har været aktiv i disse valgte foreninger. Vi er en lidt ældre generation, mig og Ible og Daoud og mange, der sidder her, så snart vi er nødt til at træde tilbage. Vi har fået en ny generation, Safar og Company. De er meget stærkere end os. De er smukkere end os. De er også mange gange bedre uddannet end os. Så jeg ved ikke, om I har set, Safar har været, og Safar Company har været i fjernsyn, de har været i radio, de har været alle vegne. Så det betyder også, at vi har faktisk kæmpet og knoklet, og de resultater, som vi har fået, det er faktisk meget positivt. Så fordi også hovedpersonen og Safar, og vi har faktisk, vi forældre, vi har knoklet, så vi skal være stolte af. Jeg synes, den her panel, det handler om danskhed og somaliskhed. Det er meget kompliceret. Fordi identitet, disse ting, det hænger sammen med identitet og selvværd. Og den bliver formet hele tiden. Det er ikke noget, der bare sker her. Identitet og det er nogen, der tror, danskhed, det er bare noget, der er kommet nu og i dag. Det er faktisk noget, der har været hele tiden der. Og den bliver formet hele tiden. Det nye, der kommer, det former den. Og den er flydende, og den er selvværd. Og det afhænger af, om det er dig, der definerer dig selv, om det er andre, der definerer om dig. Det hænger også sammen med noget med magt, kan man godt sige. Så den er meget flydende. Men inden jeg går til selve, hvad danskheden og somaliskhed er, synes jeg, vi skal anerkende, fordi disse unge generationer, Safar og Company og dig også. Tak skal du have. Den kamp, som vi har startet 25 år siden, nogle gange, selvom I læser, I går ikke i biblioteket og læser, hvad vi har faktisk lavet, uden at vi kunne dansk, så ikke særlig meget, så har vi faktisk udrettet meget. Så jeg foreslår, at I ikke hele tiden genopfinder den dybe tallerken. At I faktisk finder ud af, hvad jeres forældregeneration har lavet. Det synes jeg, det er vigtigt at læse. Jeg kan huske, I var i vuggestuen i børnehave og så videre, så jeg skal ikke gå i jeres skam og sådan noget, men det vigtigste er, at I ved, hvad der er sket i den her by i 90'erne, hvordan vi har kæmpet. Og jeg synes, I skal give en stor hånd til de somaliske mødre, der sidder der. Grunden til, at mange unge klarer sig faktisk, det er disse mødre, der sidder her. Uden dem, så synes jeg, det ville have været umuligt. At I kommer videre i uddannelsessystemet og arbejde. Så jeg synes, de skal anerkendes.
Et andet af de store problemer, som jeg synes er meget vigtigt i forhold til, når vi snakker om identitet, danskhed og sønderjyskhed, er, at i Danmark, man afproblematiserer, når det gælder om majoriteten. Men man problematiserer, når det gælder om minoriteten. Det er utroligt vigtigt at skille fra. Dem af jer, der sidder her, og dem af jer, der sidder et andet sted, I tror, at der ikke er nogen problemer ind i det danske samfund. Der er masser af problemer, der er masser af forskel. Faktisk, danskerne, de kommer fra forskellige steder. Vi kan lave et lille eksperiment. Camilla? Læsø? Hvorfor? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke undersøgt. Jeg har ikke. Okay, har vi en anden dansker her? Alle sammen danskere. Ja, etnisk dansker. Jeg vil bare give eksempler, den der med at afproblematisere danskheden, ikke? Hvor kommer de bedste folk fra? Det ene hold, de kommer fra Midtjylland. Og det andet, det kommer fra Østjylland. Der er ikke noget stort, der kommer fra Holland, Spanien, Italien. Det er meget muligt, men altså, jeg har ikke undersøgt det. Så. Lars, hvad hedder det? Bare stille mig. Men rent historisk og statistisk, alle danskere, det kommer fra et andet sted. Så det folk faktisk kan gå til... Så det der med etniske danskere, det er overdrivet. Det skal I huske. Det er utroligt vigtigt. Hvad angår somaliskhed, den er meget kompliceret. Somalibarn er hej. Sinantan lamaga ahabet hej. San kunnafle mugli in ugasar renkro. Det var dengang jeg voksede. Det var dengang Somalia var meget stærk. Og somalisk shilling var mere værd end den danske krone. Faktisk 100 danske kroner var 105 danske kroner var 100 somaliske shilling. Så det var i 70'erne, det var midt i 70'erne. Så der var et tidspunkt 40 år siden, hvor den somaliske shilling var stærkere end den danske krone. Jeg ved, der er mange unge mennesker, der husker, der kender det der, eller har undersøgt det. Så... Men der kom også Abdel-Muhammed Amin, I kender ham godt, det der somaliske anekdote, jeg skal ikke oversætte det. Men gærede ku farahday, gærede ku farahday, walalkeed gablamisay, gurgeeda dumisay, gigeeda dumisay. Kender I det? Ja, nej. Somalien, det er også somaliske anekdote, jeg skal ikke oversætte det for danskere. Det er den identitet, vi har fået under borgerkrigen. Det vil sige, at somalierne har i dag en anden identitet, end vi havde i gamle dage. Vi havde en stærk identitet, fordi vi dengang havde vi ejerskab og definere vores egen identitet. I dag vi har ikke så meget ejerskab. Det er etniske danskere og etniske amerikanere og etniske italienere, der definerer vores identitet, fordi vi har ikke styr på vores oprindelige land. Jeg mener, at den dag vi holder op, eller det der kalan haløjsa, hvor vi holder styr på vores hjemland, så vil vi have ejerskab for at definere somalisk identitet. Sådan der. I går, vi så en filmfestival i går. Der var en ung mand i Minnesota, filmen handler om. Han har en hund. Han faktisk søger alle steder, moskéen, somalisk miljø, amerikaner, alle. Der er ingen, der vil have ham, den her unge mand med hund. Og det er den udfordring, mange unge mennesker har i dag. Fordi identiteten til sidst er selvfølgelig, somalierne besinder sig og siger, okay, nu er du en af vores. Men filmen handler om, at den her unge mand, som er faktisk den unge somaliske identitet, han kan ikke finde et stort sted, han kæmper med at få identitet. Har jeg snakket for mig? Det er super fint. Okay, jeg afslutter nu. Men jeg vil afslutte en ting, men det vil også overraske jer, fordi jeg synes, det handler ikke om danskhed og somaliskhed. Det handler ikke. Det er faktisk midlet til at nå målet. Så målet er ikke danskhed og somaliskhed. Der er nogen, der tror, det er selve danskhed, der er målet. Jeg har hørt nogle politikere her, der taler om. Så det der med at grave grøfter, det er faktisk ikke det, det handler om. Det handler om at fremme retfærdighed og lighed. Det er faktisk det, det handler om.
Så den danskehed, du er stolt af, er det en danskehed, der fremmer retfærdighed og lighed? Den somaliskehed, du er stolt af, er det en somaliskehed, der fremmer retfærdighed og lighed? Det er det spørgsmål, du skal stille dig selv. Personligt mener jeg, den somaliskehed, der render rundt forskellige steder, som i de sidste 30 år har fremmet uretfærdighed i mit eget land, Somalia, den er ikke somaliskehed, den er ikke ret somaliskehed, det er, fordi den fremmer hele tiden uretfærdighed. Så jeg synes, de unge mennesker, der sidder her, I skal kigge jeres mor i øjnene. Er I retfærdige overfor jeres mor? Er I retfærdige over jeres far, som har flygtet, som har kæmpet? Jeres mor, som er stået op klokken 4, lavet mad, har været der hele tiden for dig. Er du retfærdig overfor hende? Er du retfærdig overfor din nabo? Er du retfærdig over det danske samfund? Jeg synes, det er de spørgsmål, jeg skal stille. Så det handler om retfærdighed, og det handler om lighed. Og jeg synes, de unge mennesker, der sidder her, de skal også være retfærdige overfor det danske samfund. Det vil være pinligt, hvis nogle somaliske unge, der sidder her, og de ikke kender Grundtvig og Auning og H.C. Andersen og så videre og så videre. De folk, som i de sidste 350 år har bidraget til, at vi har Danmark, som i dag har modtaget os, og vi lever i. Så jeg synes, det er disse folk, i stedet for rabber, de kæmper for retfærdighed selvfølgelig. Men jeg synes, I skal kigge på historien og sige, hvem har fremmet lighed, og hvem har fremmet rettighed. Og selv fremmer jeg retfærdighed. Det er det, det handler om. Tak skal I have. Tusind tak skal I have. Vi har en ekstra hånd, og vi fortsætter videre. Den næste mand, der kommer, han er uddannet musiker og socioassistent. Her kommer han. Giv ham en kæmpe stor hånd. Han hedder Liban. Tak for det. Ej, tusind tak, og endnu en gang tak til den bløde stjerne, som har skabt det her mulighed. Mit navn er Liban Sabrie. Jeg er musiker. Uddannet af Musikkonservatorium og gang 2001. Socioassistent. Altså, jeg kunne ikke det her bindestreger. Altså, vi er jo alle sammen verdens borgere, efter min mening. Jeg skal lige fortælle, altså min datter sidder derhen. Jo, det er rigtigt. Jeg har oplevet, som der var hun lille. Vi sidder i bus nummer 15 i Gamle, ude i Gellerup, med flæde og hår og alt det her. Og så kommer der en ældre dame, spørger, hvor du kommer fra. Så min datter svarer, jeg er fra Brabrand. Altså Brabrand, ikke? Og så kommer der, nej, jeg ved, at du er fra Brabrand, men hvor du egentlig rigtigt kommer fra. Og så, altså min datter sagde det, som, altså jeg blev født i Skyby sygehus. Altså i fakten, altså, og til sidst, hun spurgte, som, nej, jeg spurgte, hvor du oprindeligt kommer fra. Så min datter svarede, altså jeg er fra, altså mine forældre kommer fra Somalia. Fra den dag, så har jeg besluttet mig, at jeg skal fastholde min somalighed. Og det er der, jeg er til noget. Så hvis du kender dit eget baggrund, så ved du det, så hvor du skal hen bagefter. Oven i købet, så jeg bor her i Gellerup, og jeg ejer en socialøkonomisk rengøringsvirksomhed, som der giver muligheder for altså flere borgere, som, altså jobmuligheder for flere borgere, som der ikke har det svært for efter det der 225 timedaler. Og så er jeg jo, altså som musiker er jeg jo kulturmand, altså det er det, mennesker fremhæver. Det der, altså fælles kultur, det er der, man bliver til noget, efter min mening. Udover det, så, altså jeg er byrådskandidat for Socialdemokratiet, og jeg synes, der er mange kandidater blandt andet, men altså, sådan er det. Og jeg glæder mig at være her, og tusind tak endnu altså en gang til Blodstjerne og alle gæster. Tusind tak for det. Den næste, der skal på scenen, hun er somalisk gift, og så er hun socialdemokratisk byrådskandidat. Og men det er tæt på. jeg prøver lige igen. Ja, den der, jeg vil lige tage den her, det vil jeg ikke. Marianne Lohr.
Jeg er da i hvert fald ikke klar over selv, hvis jeg skulle være kandidat, men man kan jo aldrig vide med mig. Jeg er dansker fra Danmark, og min mor er fra Mols, og min far er fra Fyn, og noget af familien også fra Spanien. Bare lige for at kunne retfærdiggøre det, vi snakkede om før. Ja, jeg er gift med Ali Nur, som han er så gået. Jeg ved ikke, om det var, fordi jeg skulle komme her og fortælle lidt om vores liv, men meget muligt. Fordi jeg kunne jo godt fortælle et par sandheder, og det har jeg egentlig også tænkt mig til at gøre. Fordomme, det er ikke noget, kun os danskere, vi kan finde ud af. Det er somalier faktisk også rigtig gode til. Og det er noget af det, som jeg egentlig gerne vil lige fortælle lidt om. Og altså mit første møde med Somalia, der vidste jeg ikke engang, hvad Somalia egentlig var for noget. Det var måske et eller andet eksotisk et eller andet, men det var jo den der famøse unge mand med det der store big fucking afro, som jeg var blevet lidt forelsket i. Han var på en kort visit her i Danmark, han var på besøg i en ven. Da han gik på universitetet i Saudi-Arabien, så var han lige her en smut forbi. Og det var nogle fælles venner, vi kom til at møde hinanden, og ja, nu er det så 33 år siden, så nu tør jeg godt at sige, at it was meant to be, og det var soulmates, fordi at vi havde ret kort tid efter, vi mødte hinanden, så var det ligesom, at vi havde kendt hinanden altid. Og det var jo svært for andre, som at kunne forstå, jamen, hvor naiv har man lov at være, og alle de der slags ting. Og det er jo, kan man bare naiv, heller det er en dum. Og jeg må sige, at der er ikke noget menneske på den her jord, jeg er mere tryg ved, stolt over. Og det er på trods af, at vi kommer fra hver vores del af verden, fra hver vores kultur. Og man kan sige, jamen, hvordan kan det da gå? Og så var der også mange, der spurgte dengang, at vi var unge. Og ikke nok med, at han rejste væk til Saudi-Arabien, han skulle ned og gøre hans speciale færdig, og vi var jo vildt forelskede, og han kom fra Somalia, og hvad nu? Og vi vidste slet ikke, hvad vi skulle gøre, så det vi gjorde, det var, at jamen, jeg blev nødt til at rejse ned til ham. Og det var jo håbløst, og man tænkte, hvordan turer man det? Og det vil da også sige, havde aldrig været den, aldrig var, så havde det også været noget forfærdeligt noget. Men havde aldrig var den, han var, what you see, what you get, sådan er det med ham. Og så jeg turde godt at rejse ned til ham, og det gjorde jeg så. Og jeg er stolt over alt det, Ali han gør. Han er fuldt ud somalier. Og det skal man ikke være i tvivl om. Og jeg er jo dansker fra Danmark, der er feministisk, jeg er en diva, og jeg har min mening om alt det, folk, der kender mig, vide. Men han er mand nok til at kan sige, jamen, det er fint nok. Han kommer så også fra en familie med stærke kvinder omkring sig. Kvinder, feminister, som gør rigtig meget for de somaliske kvinder. Ambarra Nur er hans søster, som vi sikkert godt kender alle sammen. Så han er en stærk mand, som kan klare stærke kvinder, og er meget opmærksom på stærke kvinder. Så det var rigtig godt. Fortæl mig ikke, hvordan du er, men vis mig lidt. Det er sådan, jeg har det lidt med mennesker. Der er alt for meget show off, folk der siger en masse, men hvis du ser på den måde, de lever deres liv på, så er det en helt anden sag. Og man kan ikke se det, de siger i forhold til den måde, de lever deres liv på. Og der synes jeg faktisk, at vores familie, vi er netop et godt eksempel på det dilemma, vi egentlig taler om her. At det er ikke nogen konkurrence om, at jeg er dansker, det er det bedste, og jeg er somalier, det er det bedste. Vi har nogle skønne, dejlige børn. De er jo netop resultatet af det her med, at jamen, der er plads til os. Jeg skal ikke på nogen måde lave Ali om, og han skal ikke på nogen måde lave mig om. Men der er plads til os, hvis vi har respekt for hinanden, så kan vi sagtens leve et liv sammen. Det var nok om mit første møde med Somalia. Mit andet møde med Somalia, det var virkeligheden Somalia. Hvor jeg blev gift og boede med Mogadishu. Og det er jo tilbage i 1984 og 85. Og jeg må sige, at jeg er meget beæret og stolt af, at jeg har haft muligheden for at bo i dette meget, meget, meget smukke land. Og mange af jer unge, som aldrig har været nogensinde i Somalia, jeg kan godt forstå, hvis I længes og tænker, damn, bare det var mig. Fordi at det har gjort også rigtig meget, tror jeg, i forhold til det forhold, jeg har
til både somalierne og min husbund, det er jo netop det der med, jeg har en forståelse for den somaliske kultur, og det er ikke noget, jeg har fået at vide. Jeg har oplevet det, jeg har været en del af det. Dengang var, altså det var et land med en befolkning, som var meget åben og tog imod mig med åbne arme, og jeg har rigtig, rigtig mange ting, jeg godt kunne fortælle om, men det er der desværre ikke tid til. Vi rejste tilbage til Danmark i 1985, og efter vi havde fået vores første barn, Isak, så tog vi tilbage til Somalia i 89. Og der var der allerede været tegn på uro, og flere steder var allerede dengang blevet ødelagt. Veje var sprunget i luften osv. Og apropos det der med valuta og penge, jeg kan huske, at vi skulle i banken dernede og have nogle somali shilling. Og normalt så er det en punkt nok, men det var det så ikke på det tidspunkt. Vi følte os som sådan nogle gangster, der havde store tasker fyldt med pengesedler. Og det tog jo nærmest et kvarter, når man var ude at handle, fordi alle de der penge, de skulle tælles op i sådan nogle sædelbundler. Så det var en helt anden tid der i 89. Vi blev der kun desværre i cirka 4 måneder, fordi de begyndte at skyde gaderne, og de lukkede lufthavnen. Så der var ingen somalier, der måtte rejse ud. Så det endte faktisk med, at vi måtte flygte ud af landet. Og dengang, der blev jeg faktisk syg af malaria, inden vi rejste. Og lægen han sagde til mig, at Gud vær med dig. Og når lægen siger sådan noget til en dansk pige, så tror hun skal dø. Det var før jeg vidste, at det var en form for høflighedsfrase, man brugte dernede. Og jeg har misforstået rigtig mange ting på den konto. I starten af 90'erne, så tog Ali og jeg igen ned til Afrika, fordi vores familie de var flygtet og boede i flygtningelejren Utanga, så lå på grænsen mellem Kenya og Somalia. Det var en meget vild og voldsom oplevelse for mig at komme til flygtningelejren. Vi kom med kufferten fuld af tøj til dem og åbnede bankkonto og købte senge, gryder og alt muligt til vores familie dernede, som boede i lerklinede hytter. Synet af udsultede mennesker og lugten af død rådenskab, det glemmer jeg aldrig. Der var mennesker, som havde behandlet mig som en dronning i Somalia, med flot hus og tjenestefolk og alt muligt. Og lige nu, så kunne jeg bare se, at de havde ingenting. Alis søster Ambala, hun var jo personligt forfulgt, fordi hun dengang var kvindeforkæmper og havde lavet et kvindehus i Mogadishu, hvor FGM, kvindeomskæring, var en af de ting, som hun har hjulpet mig med til at blive aktiv indenfor. Og derfor var der også dusør på hendes hoved, og det var vigtigt for os på det tidspunkt at få hende ud af landet, for selv i flygtningelejren, der var der risiko for, at hun kunne blive slået ihjel. Så derfor så Ali og jeg ikke rejste til Nairobi på den danske ambassade, og vi fik familien til Danmark gennem UNHCR året efter. Derudover så har mit møde med somalierne i Danmark også været meget forskelligt. Det Somalia, jeg kendte dengang, da jeg var i Somalia, det er et helt andet Somalia og en somalisk kultur, som er en helt anden end den, jeg ser her i Danmark. Ikke fordi, at man kan sige, jamen, I er jo alle sammen nogle meget smukke, skønne mennesker og det hele. Men det, jeg kendte Somalia for, det ser jeg ikke mere. Det er en helt anden. Det er noget helt andet. Og det har vi selvfølgelig også været inde for. Og der sker selvfølgelig også noget med mennesker, når man har været igennem borgerkrig. Men når folk for eksempel fortæller mig om somaliske kvinder, de ser sådan og sådan ud, så må jeg sige, ja, det gør de her i Vesten i Danmark. Men sådan så de ikke ud, da jeg boede i Somalia. Det var helt andre måder, tøj de gik i, måden de fremførte sig selv på. De havde dirri, jeg er sikker på, at jeg kan sige det korrekt, men det var en meget smuk, silkelignende kjole. Man kunne se deres BH under, for mig var det enormt sexet, og de havde skørt på. Og havde de tørklæder på, så var det på sådan en sjov afrikaner måde, ellers så havde de ikke tørklæder på. Så det der med, at somaliske kvinder, de... Det er sådan nogen, man siger, at de er helt dækket til. Ja, det er muligt, men sådan var det ikke dengang. Jeg kan huske, at Ali og jeg havde været inde på en videobutik. Det fandtes også. Det var en stor by. Det var Mogadishu. Og hvad hedder det? Da jeg kom ud, og lige da jeg kommer ud, så kommer der en kvinde med burka på. Og jeg skreg. Jeg var så forskrækket. Hun gik lige ind i mig. Og der havde jeg aldrig set en kvinde med burka. Og der havde jeg trods alt boet i Somalia over et år. Så det var ikke noget, man så i gadebilledet. Bare lige for at fortælle jer, det syn og det billede, jeg har af det kultur Somalia, jeg var en del af dengang. Det var kvinder uden tørklæder. Det var kvinder i lange bukser. Det var kvinder i lårkort.
Ikke fordi, at det i sig selv betyder noget, men det er bare lige for at fortælle jer, at somalisk kultur er bare noget helt andet, end det mange tror, det er. Og måske er det også noget helt andet, end det mange af jer unge tror, det er. Ja, og så kan jeg selvfølgelig fortælle om både good and bad ting, jeg har oplevet, også her i forhold til det at være gift med en politiker, som mange har nogle meninger om, og som måske ikke har været lige helt behageligt, og som også har ramt os rigtig hårdt. Men det er nok alt for negativt at komme ind på det. Vi skal se på det lyse i livet, og mit møde med somalier og somalierne, det har både været det mest smukke, jeg nogensinde har oplevet, men til gengæld har det desværre også vist nogle sider, som har været ret så grusomme. Jeg håber, vi via dialog, som det her er med til at stille, at vi alle sammen stiller spørgsmålstegn ved det ry og rygter og fordomme, vi hører om andre. Er der noget, vi per automatik bare siger, er sådan, fordi vi har hørt det, eller fordi mange siger det? Er det så virkelig sådan? Vi kan ikke forandre andre, men vi kan forandre os selv og den måde, vi tænker på. Hvis folk bare vidste alt det smukke, jeg vidste, eller jeg har oplevet ved at leve i Somalia, så var det helt andre ry og rygter, der var på dagsordenen. Og jeg vil gøre alt mit bedste for at udbrede positiviteten og nedbryde had og fordomme fra begge sider. Og jeg kunne blive ved med at fortælle om rigtig mange ting fra Somalia, men det har været desværre ikke tid til. Gud, hvor er vi har en sidste paneldeltager der tilbage. Hun er socialrådgiver for socialt udsatte. Og hun kommer her. Hun hedder Lihan Mohammed. Fint, det var. Hej alle sammen. Hej. Hej. Som han sagde, så hedder jeg her Mohammed Ali. Okay. Mange spørger mig, hvorfor er det, jeg står her ved Somalien i morgen? Altså, jeg ved i hvert fald, at Safar har tænkt, Ilham, kan du bare stå ved dansket eller sådan noget? Hvad laver du? Min egen mor har sagt, nej ja, som alle må hakke op der her. Det er så lidt værkeligt, men jeg står her i dag, fordi at et, jeg føler mig somali var her. Jeg kan snakke somalisk, jeg ligner en somalier, jeg går klædt som en somalier, på min pas, der står der, jeg er somalier. Så det kan godt være, at vi prøver rigtig hårdt på at sige til os selv, at vi er danskere. Og vi har taget nogle danske kulturer med ind til os. Det er rigtigt. Det er derfor, jeg er med i De Blå Stjerner. Jeg har både det danske kultur, og så har jeg også det somaliske kultur. Jeg bliver så nervøs. Der er mange mennesker. Vi har snakket om danskhed, somaliskhed i her lang tid i dag. Men der er en ting, alle havde til fælles. Begge dele er en følelse. Det har mange snakket om. Det er noget, vi føler os. Hvordan føler vi os som personer? Og jeg, Ilham Homme Ali, jeg føler mig både dansker og somali. Jeg har ikke været i Somalia, så det eneste somaliskhed, jeg kender, det er det, min far har lært mig, og det er det, min mor har lært mig. Og det danskhed, jeg kender, det er det, jeg er opvokset med i Danmark. Så når jeg går derude i verden og viser dem, hvem er jeg, så viser jeg både det danske kultur, og så viser jeg også det somaliske kultur. Og nogle gange så bruger jeg det også som en undskyldning. Mine danske veninder, der siger til dem, hvis jeg gider betale dem 5 kroner tilbage, så siger jeg, hallo, hvor du er her, der hvor jeg kommer fra, det spørger man ikke om. Så det er både en styrke, og det er en fordel. Ja, det var så alt for mig af. Tusind tak. Giv en lille storm. Marit Nervø. Hej alle sammen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mit navn er Abdurrahman Mahmoud Idli. Når jeg er sammen med somaliske grupper, så jeg blev kaldt Tio. Jeg har et kaldernavn. Når jeg er sammen med danskere, så er jeg kaldt Idle. Jeg har været her i Danmark i mange år, ligesom Frederik var, næsten 20 år.
Til daglig arbejder jeg i 4 forskellige skoler, hvor jeg arbejder som tosproget lærer, men også som skolehjemvejleder. Og så udover det, så arbejder jeg som frivillig i forskellige organisationer. Og jeg vil ikke komme ind på nu, men det jeg prøver at fortælle lidt om somalskhed i dag, det er, for at kunne somalisk kultur og traditioner, det er vigtigt, at man kan somalisk sprog. Så hvis man ikke kan somalisk sprog, så er det svært. Så er det simpelthen svært faktisk at kommunikere med sine forældre, men læse de bøger, som står somalisk kultur og traditioner. Men også, vi har nogle mundlige traditioner, som vi har arvet fra vores familie, faktisk. Min far har fortalt mig nogle historier, som jeg har på hovedet, faktisk, som jeg vil gerne videreformidle til mine børn. Jeg kan ikke fortælle på dansk, men jeg kan fortælle på somalisk måde, faktisk. Og det er, når jeg fortæller på somalisk måde, så er det sjovt, faktisk. Så man kan grine af sådan noget, han kan huske det, faktisk. Men hvis mit barn, eller mine børn, ikke kan somalisk sprog, ikke forstår mig, så er det svært. Så er det svært faktisk, at han kan arve mig noget, som jeg har ind i mig selv, som jeg synes, der er stor værdi. Og det er jo det, der sker faktisk, at det er, man har tabt noget, som er allervigtigste ting, efter folk har flugtet fra Somalia og kom til Danmark. Fordi sproget er en af dem. Og jeg ved ikke, hvordan vi kan opretholde, at vores børn lærer sprog, faktisk. Det er jo svært, fordi mødrene har knoklet det, fædrene har knoklet det. Der er nogle andre ting, som fylder meget til daglig. Det er krigen i Somalia, det er familier, det er alt andet. Og det er jo det, faktisk, at finde arbejde, finde skole, rigtig mange ting, faktisk. Når jeg siger det, fordi til daglig arbejder jeg, eller fejleder jeg med forældre, og jeg ved faktisk, hvad der rører sig blandt de enkelte somaliske familier. Og det er, men i vores kultur faktisk, vi har en meget unik kultur. Og det vi har, det er, at man hører, at man siger, at dansk er et homogen samfund. Og det er vi også, fordi vi har et sprog, vi har en religion, og vi har faktisk en solid kultur eller tradition, som vi har arvet fra vores fædre. Og det er faktisk, hvis jeg nævner nogle af dem, det er, der var fattig, som var inde på at sige faktisk, at hvis somalierne, de blev aldrig hjemløs. Og det er en ret i faktisk, men det er noget, som ligger i vores kultur ved gæstefrihed. Hvis der kommer nogen, som banker på døren, og har brug for et sted at være der, så vi kan tilbyde. Det ligger i vores dyb i vores kultur, og det er noget, vi er stolte af, faktisk. Det er ikke kun somalierne, men også af andre nationaliteter, som vi ikke kender, faktisk. Som vi kan give hustru og mad noget at spise, hvis det er rejsende, kan blive 1 eller 2 dage. Det er en af de ting, respekter til de ældre. Når jeg går ud og leger fodbold udenfor i Somalia, så det er alle mine naboer, som jeg kender, folk og de ældre, men de var med til at opdrage mig. Selvom de kender ikke min far og mor. Hvis jeg har lavet nogle dumme ting, faktisk, så skal jeg lade være med det, at du gør. Det er dumt. Ved du hvad? Og så siger jeg, okay. Så det er respekt til de ældre, er det vigtigt. Og det har vi gjort, og vores børn har lært det faktisk i dag. Når jeg går i byen og møder nogle unge, faktisk, som jeg har aldrig set, så siger jeg til ham, salam alaikum, at de hilser på mig. Når de laver nogle dumme ting, så lader være med det her, så siger de, okay, de har aldrig set mig. Så den respekt, de bliver opdraget til at respektere til de ældre. Men jeg har hørt, at der er folk, som er klage over det, siger, at somaliske unge er mere respektsløs. Nej, det er det ikke, men det er måden, man taler til. Hvis du taler på en pæn måde, på en måde, som er inkludering, på en måde, som er ligeværdig, på en måde, som de kan forstå dig, så det er rigtig, rigtig, rigtig at kommunikere. Så kan du møde deres respekt i verden. Jeg var en dag, hvor jeg var ude bag nogle tunge ting. Så har jeg snakket med nogle mænd, at der ville løbe sød og hjælpe mig, fordi jeg kan ikke bære det her. Ved du hvad han var? Han var,
Han sagde, han kan ikke, men han vil ringe til hans kammerater. Så kom to hans kammerater og hjælpe mig med at pære alle de ting, som jeg havde. Så sådan er det faktisk. Det er, der er noget, som ligger dybt i vores kultur. Og det er noget, vi er stolt af, at det er somalier faktisk. Den anden ting, der er respekt. Vi respekterer folk med anden kultur. Vi taler ikke ned til dem. Vi tror, at vi er ligesom dem. Så det er noget, vi bliver opdraget til. Det er, så vi har nogle unikke ting, som er i vores bagage, som vi kan bruge, når vi er her i Danmark. Men også den danske kultur har vi lært rigtig mange ting, faktisk, som vi kan bruge den. Så hvis vi kombinerer det to, jeg tror, Asma bare sagde, så det er, at vi har helt unik farvet og kultur, faktisk. Og det er det, vi leder efter det, faktisk. Vi vil ikke have vores unge, som er rødløs, som ikke ved, hvor de kommer fra, hvor de tilhører hen. Og det er nemlig rigtigt, det var Halim, du sagde, at der er rapper. Det er nemlig rigtigt. Hvis børn i Somalia, det er en nation of, vi vil jo kalde det nation of poesy. Det vil sige, vi er en nation faktisk, som siger, eller som digter meget. Vi laver digter hver eneste dag. Hvis du kigger på YouTube, der er somaliske unge laver digter. Og det er sang og musik. Det er alt vi føler os. Vi udtrykker os gennem musik og gennem digt. Så hvis man ikke kunne forstå, hvis man ikke kunne, hvad hedder det, kunne følge med, så er det svært. Så man bruger det sprog, man kan, som man behersker mest, og det er danske. Så det er det forståeligt faktisk, at det prøver at behælde det og søge en andre fejl. Så det var det hele. Det var fantastisk. Ja. Kom med en sidste indvending. Jeg kan forstå, at der er nogen, der er interesseret i, at den traumatiske debat fortsætter. Så det vi har aftalt, mig og panelet, det er, at hvis der er nogen, der har spørgsmål til panelet, så må de meget gerne komme med det nu, så vi kan se, at der er en interesse for den her debat. I er meget velkommen til at stille et spørgsmål til panelet. Ellers så kommer alle hele panelet op, og så giver vi dem en kæmpe hånd. Jeg tror, der er bred enighed om, at der ikke er spørgsmål til panelet. Må jeg gider ikke komme lige i bunden? Vi skal bare lige have alle deltagere op på scenen. Altså alle dem, der har været på, ja, helt klart. Det er ikke noget, man skal bruge til. Vi venter for jer. Og inden vi lige klapper af, så vil jeg gerne lige som afslutningsvis sige, at det her, det er en af de første, sådan reelle arrangementer, vi har holdt. I kan godt se, at der har været en tidspres, der har været nogle gidninger nogle steder. Og så vil jeg efterlade ordet til Faisal. Tusind tak. Jeg vil lige sige en sidste ting. Her på det sidste, der har jeg haft gang i et projekt, som handler om beboerne her i området og beboerinddragelse her i området. Som I nok ved, så sker der rigtig mange ting her i Gellerup, som Færdig også nævnt. Så den her projekt, den går ud på, at jeg faktisk gerne vil fortælle dem, der står for helhedsplanen og kommunen, at vi ønsker faktisk at blive inddraget i alle de her initiativer og alle de her projekter, som I nok ser overalt. Så hvis I vil hjælpe mig 5 minutter inden I går, det er bare lige kommet og tale med mig. Hvis I gerne vil deltage, hvis I gerne vil sige, vi vil også gerne have en inddragelse i alt det, der sker der. Så bare lige kom forbi, så vil jeg bare lige tage et billede af jer, og så vil jeg så sende det videre til kommunen, alle dem, der gerne vil inddrages. Det var bare lige det. Tusind tak. Og vi sidder her, fordi at vi tænker at komme ud med maden ud til folk i stedet for. Så drengene deler maden ud til mændene, eller de unge drenge herovre, og vi deler ud til kvinderne. Og så tror jeg, hvis vi vil være værter, tak for i dag, det har virkelig været fedt. Det er ærgerligt, at vi ikke fik diskuteret fra det. Det synes jeg godt, at vi havde brug for. Og tusind tak, fordi I kom. Det har virkelig været fedt. Og tak til paneldeltagerne, og tak til Mohammed.